Endelig mandag, og Mediano PL er klar i dine ører. Vi skal tale en hel masse om Manchester derbyet naturligvis, og også om Liverpools sidste sekunds sejr. Det lever i toppen af Premier League. Mediano PL's partner er Just Eat. Her kan du enten selv hente eller få leveret frisk mad fra dine yndlingsrestauranter. Man bestiller bare online eller via sin app, og så går fremstillingen af dit måltid jo altså i gang lige med det samme. Vi går også i gang med det samme. Yorker Cole, fodboldtræner Rasmus Monnerup og journalist Thomas Pønt er klar i panelet. Mit navn er Adam Møller Gomar, og jeg skal forsøge at fordele spilletiden på weekendens 9 kampe, men jeg kan allerede godt sige nu, at City United nok kommer til at fylde en hel del. Tak fordi du har valgt Mediano, og rigtig god fornøjelse med denne Mediano PL. Her kommer en Mediano PL. Vores store udsendelse om Premier League her på Mediano. Udsendelsen er præsenteret i samarbejde med ny fast partner på Mediano PL i 2024, Just Eat. Rigtig god fornøjelse. Manchester City havde brug for en helt, så Phil Foden tog kappe på. Liverpool vandt i Clubby Time, og de 2 guldbejlere, ja, de er i den grad klar til guldmøde nu på søndag. Arsenal, den tredje spiller her, jamen de er først i aktion nu her mandag aften, så dem holder vi lige ude for nu. Vi er her klar med opfølgning på Premier Leagues runde nummer 27, en runde, som var de sene og flotte scoringer og de store dramaers runde. Hvad var egentlig, synes I, rundens allerbedste scoring? Ej, der var jo nogle stykker, man godt kunne hive fat i, og som det jo altid er, det jo ligger jo nok også i det er jo subjektivt. Jeg synes, der er jo også forskellige elementer, når man taler om de her scoringer, fordi jeg kan jo også rigtig godt lide Phil Fodens 2-0 eller 2-1-scoring er det jo så i Manchester derbyet, altså den måde, man får sat spillet op på, og det overtal, man får skabt i venstre side. Det synes jeg var flot, og den måde Foden også sparker bolden ind på. Men altså, der var jo også et saksesparksmål, som var meget, meget flot at vise sig selvfølgelig for Brentford, men som jeg synes selve udførelsen var næsten flottere end Garnachos mål på Goodison, men det var også en nemmere bold. Altså ikke at vi skal tage noget for viser, fordi det er stadig godt lavet, men bolden kommer altså droppende ned fra en ret sådan en markant højde og går lige ned, og så skal han så have en plads og tid til at justere kroppen, og så laver han det her meget, meget flotte mål. Så jeg synes, et godt saksesparksmål, det kommer man jo aldrig helt af vejen for, så lad mig da gå med den. Og jeg har en kæmpe forkærlighed for bolde, der rammer undersiden over og slår ned i jorden og hammer ind i nettet. Så det må være Marcus Rashfords meget overraskende scoring til 1-0 for Manchester United i lokalopgøret. Det var en mand, der har haft det svært på banen i lang tid og ikke har spillet særlig godt, og så får han den her hamret ind, og så tænker man, så nu kan de måske glæde sig over at have en Marcus Rashford i sidste sæsonsform i de sidste 10 uger, men det var der så ikke ret meget indikeret, som kampen den udvikler sig derfra, men fantastisk scoring, det må man give ham. Det må man i den grad give ham. Så tager jeg Phil Fodens scoring op i hjørnet som rundens bedste. Velkommen indenfor, kære lytter. Her er Mediano PL. Det er mandag den 4. marts. Og Manchester City har vundet en fodboldkamp. Det plejer de at gøre, når vi laver Mediano PL, og det gjorde de altså også denne gang. Manchester derbyet blev vundet 3-1. Rashfords absurd flotte scoring jo altså til 1-0. Phil Foden med den lige så flotte, hvis ikke smukkere scoring til 1-1. Og så igen Phil Foden 10 minutter før tid. Og til sidst, så fik Haaland som end også scoret i det her Manchester derby. Vi har tidligere talt om her i programmet, hvor Phil Foden er, når vi sådan taler om spillets største. Altså simpelthen de bedste spillere på kloden. Jeg synes næsten godt, sådan Manchester derby her, den kunne kalde på, at man lige tager en opdateret vurdering af Foden nu. Guardiola er jo også inde på efterfølgende, jamen han er Premier Leagues bedste spiller simpelthen lige nu, Phil Foden. Og hvis man er det i Premier League, så er man vel også blandt de bedste sådan overall. Hvor vi placerer Phil Foden, når vi taler om de bedste spillere i verden? Han er godt på vej til at komme helt derop. Og nu var en fodboldkamp jo 90 minutter, og der er 2 halvleje, fordi hvis vi havde trykket stop på kampen efter første halvleg,
så havde mit svar været, at der er stadigvæk et stykke for Phil Foden. Fordi jeg var faktisk rigtig skuffet over Phil Foden i første halvleg. For jeg sad virkelig og var meget, meget opsat på at følge Phil Foden i den her kamp i forhold til, nu er det, som du siger, Adam, en af de her store kampe, og nu skal han gå ind og vise, at han kan træde ud af Kevin De Bruyne's skygge, og han kan ligesom gå ind og tage ejerskab på kampen, og gå ind og afgøre sådan en fodboldkamp her. Og jeg synes godt nok, han var dårlig i første halvleg. Altså, jeg synes, han havde alt for mange dårlige beslutninger. Han har den her kæmpe store chance, hvor han jo får foræret en friløber, og jo ender med jeg vil næsten kalde det en alibi-afslutning, i stedet for enten at træde på bolden og spille den på tværs til Haaland, eller bare sørge for at sparke bolden i mål. Og jeg synes, han træffede nogle dårlige beslutninger i nogle afgørende situationer, hvor han ikke rigtig er i stand til at både at komme fri af sin direkte modstander, men også, at han ikke er i stand til at placere sig i de rigtige positioner. Og så går han jo ud i anden halvleg og jo bare løfter sig til et niveau, der er fuldstændig ekstraordinært, og jo med afstand af banens bedste i anden halvleg. Og det er jo, for mig at se, så er det jo også et signal om en spiller, der har den rigtige mentalitet. For det er måske også noget af det, jeg har været kritisk over omkring Phil Foden tidligere, at han er ikke i stand til at vende de her perioder i kampene. Og det er også derfor, Guardiola tidligere rigtig ofte tog Phil Foden ud, fordi han var ikke i stand til at vende de her ting. Og nu var det en hård dom, at han ligefrem var til stede at ringe i første halvleg, men i forhold til, når vi snakker de allerbedste i verden, så var jeg skuffet over ham i den første halvleg. Men lige så skuffet jeg var i første halvleg, lige så opløftet var jeg også efter den her anden halvleg, fordi det er jo ham, da der er mest brug for det, der går ind, og så hammer han den der bold op i hjørnet. Det mål kommer ud af ingenting. Vi kan tale om, at Uniteds mål kommer ud af ingenting, men det gjorde Citys mål jo i bund og grund også, fordi ja, de er meget på bolden, de dominerer osv., men der var jo begyndt at opstå den der fornemmelse af, okay, altså kan de komme igennem den her United-defensiv? Og så laver han det her, og så Gud hjælpe mig, om han ikke også lige laver mål nummer 2, og dermed reelt set afgør kampen. Så for mig at se, så er han ved at være deroppe. Jeg har stadigvæk en håndfuld spillere, som jeg vil sige, dem vil jeg vælge før Phil Foden, hvis vi snakker sådan verdens absolut bedste. Men jeg kan da godt forstå, at Guardiola synes, han er en af de bedste spillere i Premier League i hvert fald, for det vil jeg give ham ret i. Ja, så skal vi jo også se, om man kan tage den ud af de trygge, lyseblå rammer og levere for det engelske landshold også. Det er jo sådan nogle ting, som ligesom er med til at danne et helhedsbillede af en spiller i hvor mange forskellige steder han er i stand til at præstere. Jeg synes ikke, han var dårlig i første halvleg. Jeg synes, han var måske den eneste City-spiller, der sådan rigtig havde held til at komme igennem med nogle ting. Jeg synes, det var tydeligt, at Manchester United naturligt nok havde stor fokus på Erling Haaland og på Kevin De Bruyne. Dalot var fremragende over for Doku, som ikke fik ret meget ud af det. Det synes jeg virkelig var fremragende bakspiller ham. Og så var det ligesom Foden, der havde lidt luft og lidt plads og lidt Lindeløf at arbejde med. Og det synes jeg faktisk, han gør rigtig fint. Altså, han har 5 forsøg i første halvleg. De 2 af dem, det er Dalot og Mainu, der får sat panderne på, så de klarer den. Så har du fuldstændig ret i, at han har den der friløber, som han selvfølgelig skal score på. Og så har han så har han et skud, der bliver blokeret, og så har han et afslut fra en spids vinkel, og så laver han en assist til Erling Haaland, som jo er fuldstændig vanvittigt, at nordmanden ikke scorer på. Så hvis Haaland nu havde scoret på den, og han havde jeg ved ikke, måske score på en af de andre, så havde det været en fuldstændig fremragende halvleg. Altså det er meget, meget små marginaler, der gør, at det bliver en halvleg, hvor man sådan sidder og tænker, kunne det ikke have været lidt bedre? For selvfølgelig kunne det, men jeg synes ligesom, at han fik skudt så varm, og så var han så klar efter pausen til at tage de der 10-15% op, som var nødvendige. Fordi Manchester United jo stadigvæk blev nødt til at fokusere andre steder på banen, og så var det ham, man tænkte, vi må prøve at lade ham. Vi må se, om Lindeløf han kan tage ham. Det kunne Lindeløf ikke. Og lidt sjovt, at man vælger sådan, fordi Foden han scorede jo hat-trick sidste gang, de mødtes på Etihad. Men det er jo problemet med Manchester City, at de har så mange forskellige våben, så du bliver ligesom nødt til at. Du kan ikke dække dem alle sammen. Og det låser lidt i kortene, at det måtte være Dalot mod Doku. Det klarede Dalot fremragende. Lindeløf mod Foden. Det klarede Lindeløf virkelig, virkelig ringe. Og Foden var rigtig, rigtig god. Men for mig så er det netop også dine eksempler, du nævner. Det er lige præcis forskellen på en spiller, hvor vi taler, det er blandt de allerbedste i verden. Fordi han scorer, eller får skabt mål på det, og han kan ikke gøre for, at Haaland vælger at lave karatespark, i stedet for bare at hætte bolden i mål. Det er du fuldstændig ret i. Men altså, den her, du nævner på den der spidse vinkel, det er jo dårligt forarbejde af en spiller som Phil Foden, der er så god. Altså, det er jo fordi, han ender med at lade bolden løbe, i stedet for at få et touch på den, og så bliver det nemlig den der spidse vinkel, han kommer ud i. Og nu taler vi jo, altså, vi taler jo ikke bare om det er en god Premier League-spiller.
vi taler om, er det en af verdens absolut bedste, og det var lige præcis det, han viste i anden halvleg. Der mangler vi noget. Og så synes jeg, altså, det som... Vi kommer nok ikke til at rose Manchester United super meget i den her udsendelse, kunne jeg forestille mig. Men nu taler Thomas om den her duel ude på siderne mellem Dalot og Lindeløf, som jo er fuldstændig rigtigt sådan isoleret set, var det dem, der havde duellen. Men Manchester United var jo vanvittigt dygtige til at lukke halvrummene ned. Altså den her taktiske øvelse eller detalje med at lade Casemiro og Mainoo gå meget bredt i det etablerede forsvarsspil, så de jo faktisk lå i halvrummet, sådan så de her meget karakteristiske, klassiske halvrumsløb for City-spillerne, der var ikke plads til dem. Og det var jo sjovt at se, hvordan Kevin De Bruyne blev ved med at lave dem i første halvleg og tænkte, hvad er det, der foregår? Hvorfor kan jeg ikke få den her bold? Men det kunne han ikke, fordi der stod Kobe Mainoo i den ene side og Casemiro i den anden side. Og det betød jo også, at det netop blev meget op til Phil Foden og Doku og skulle vinde de her 1-mod-1-situationer. Og det er slet ikke noget for at tage noget for Dalot og Lindeløf, fordi jeg synes jo egentlig også, Lindeløf i første halvleg, altså løser det jo fornuftigt, fordi han kommer ikke fri, Phil Foden. Han bliver ikke afgørende i de her situationer. Og det der så er med det taktiske, det er, at det bliver nemmere for de to at forsvare, fordi det bliver jo, det eneste, de skal koncentrere sig om, det er den direkte 1-mod-1-situation. Og det er jo der, hvor forskellen er, når City normalt spiller, så er der jo rigtig meget, du skal forholde dig til som bak, fordi der kommer altid et løb i ryggen af dig, det skal du lige orientere dig imod, og så kommer der den her 1-mod-1-situation. Og der synes jeg virkelig, at de havde godt styr på Citys to kanter. Og så er det rigtigt, han kommer stadig frem til noget Phil Foden, men jeg synes ikke, de kommer isoleret set i de her situationer, som Manchester City normalt har, hvor de får skabt det her meget, meget flotte overtal ved de her halvrumsløb. Så i forhold til det lave forsvarsspil, der løste Manchester United det rigtig godt, og det gjorde også, at det var svære arbejdsbetingelser, men så er det jo så godt, at man i anden halvleg bare vurderer sig fra Phil Fodens side. Nå, hvis der ikke er plads til at gå bredt, så må jeg gå ind i banen og bare klappe bolden op i hjørnet. Det er det, en verdensklassespiller kan, og det skal jeg love for, den anden halvleg, det var et bevis på. Ja, det er jo rigtigt nok, at de 4 af de 5 afslutninger, han har i første halvleg, det er sådan lidt udefra, ikke? Og at bare dem helt uden for feltet, så det er du fuldstændig ret i, og så fik han så den 6. afslutning uden for feltet, og så satte han den så op i hjørnet, Ja, we call him the sniper, som Carl Walker sagde i interviewet efterfølgende, fordi han godt kan lide at skyde. Han tager sit skud, Phil Foden, når han ser muligheden, og Guardiola var inde på det der med, han blev egentlig ikke spurgt om det, men han inddrog selv Lionel Messi i diskussionen eller i samtalen, og siger, jeg vil ikke sammenligne, men den spiller, jeg har arbejdet med, som var bedst til at afgøre kampe, som bare afgjorde kampen, det var Messi, og det er det, som vi har efterlyst mere fra Foden også, og det gør han nu, må man sige, ikke? Uden at han igen vil skyde forventningerne derop for Foden selv, men som han sagde, han bliver en legende for den her klub i mange, mange år. Det er den bedste Premier League-sæson for Foden, hvis man sådan ser på bare på tallene. Den bedste sæson havde han sidste år, 32 Premier League-kampe, 11 mål og 5 oplæg, og nu er han på 27 kampe i Premier League, 11 mål og 7 oplæg i den her sæson med de her par stykker, så det går den rigtige vej for nu 23-årige Foden. Og ja, United, I kommer måske ikke til at rose dem super meget, Rasmus, siger du, men alligevel er der noget godt, kan jeg ligesom fornemme i indsatsen, og det var Ten Hag også inde på, han siger, jeg synes, det var en god indsats overordnet set. Vi kom foran med 1-0, og vi havde vores øjeblikke derefter. Ja, er I enige? Hvad gjorde Manchester United godt, kan jeg også spørge i den her kamp? Jamen, det var det, jeg talte om, synes jeg, i det lave forsvarsspil. Altså, det var det, man kan tage med og sige. Ten Hag fik i hvert fald vist, at han godt kan sætte det her United-hold op til at virkelig forsvare dybt, og være rigtig, rigtig dygtig til at lukke ned for Manchester City's trusler, fordi det var jo tæt på, at Manchester United fik point med for den her kamp her, fordi altså, det er trods alt i det 80. 20. minut, at Foden får scoret det her mål til 2-1, så på de parametre, der kan man tale om, det var da bestemt godkendt, at man kunne forsvare sig så godt i så store perioder mod et af verdens absolut bedste hold. Men det synes jeg jo så også er det, man kan tage med, fordi altså, vi har talt om det før, er det den her måde, Manchester United skal spille deres kampe på? Det er jeg ikke så sikker på, at et af verdens største klubber skal komme til en godt nok svær udebane, men jo en udebane, hvor man må sige, at i Manchester Uniteds selvforståelse, så skal de jo kunne gøre mere i sådan en kamp her. Altså, det her kunne lige så godt have været Luton eller Sheffield United, der kom på besøg med den gameplan, så der var blevet lagt. Og det er fair nok, hvis det er det, Ten Hag han tror på, der kunne give et resultat. Havde jeg udtalt mig anderledes nu, hvis de havde fået 1-1 eller sågar vundet 1-0? Det havde jeg faktisk ikke. Altså, jeg synes stadigvæk, det går næsten ondt på mig at se Manchester United spille på den her måde her, fordi ja, det er rigtig fint at lukke ned for Manchester City's trusler, men de har ingenting i den her kamp her. Altså, de har ingenting at komme med rent offensivt, og det er jo et fantastisk mål, han scorer Rashford. Men det er jo ikke
der er jo ikke noget i det mål, der peger i retning af, at det kommer de til at kunne gentage 10-15 gange på en sæson. Altså, det er jo sindssygt sparket ind, men det kan man altså ikke forvente, at han kan gøre i alle kampe, Marcus Rashford. Og det er det, de har Manchester United. Resten af kampen forsvarer de sig dybt. De gør det dygtigt, men de forsvarer sig meget dybt. Og altså på et tidspunkt, jeg ved ikke, da jeg var barn, der havde sådan et gammelt tv, jeg arvede fra min morfar, der godt kunne drille lidt med billeder, så kunne man gå ind og slå lidt på det, og så blev ligesom stillet klar på, hvad var det, der var på skærmen. Og jeg tror ikke, det virker på mit fladskærms-tv nu, men det var lige før, jeg havde lyst til det, fordi da der spillet 55 minutter, der tænkte jeg, jamen, der må være spillet 85 lige nu. Fordi de står nede i eget felt, Manchester United, og står og sparker bolden ud til indkast, når de får den. Det kan ikke passe, at man allerede gør det efter 55 minutter. Men ikke desto mindre var det sandt, og det synes jeg for mig var billedet på, hvad var det Manchester United ville i den her fodboldkamp. Og selvfølgelig også, at de møder et rigtig, rigtig godt Manchester City-hold, men det var ikke meget, der lykkedes for Manchester United, lad os sige sådan. Altså hvis nu Manchester United havde vundet den her kamp 1-0 på at stille sig så dybt, som det gjorde, og få lukket de der halvrum, som er så svære at lukke, når det er Manchester City, du spiller imod. Og så den her taktik med at slå nogle lange bolde op mod på alt det græs, der ligger bag den høje Manchester City bagkæde. Slå den op til Bruno Fernandes, der skal spille med ryggen mod mål som en ekstrem falsk nier og prøve at holde på den, og så vende den rundt og slå den afsted til de her to hurtige kantspillere. Hvis det var lykkedes med en 1-0 sejr, så tror jeg stadigvæk, at så havde vi rost dem på en anden måde, fordi så lykkedes det. Men samtidig så er det jo også en taktik, der fortæller noget om, hvor presset Erik ten Hag han føler sig. Fordi hvis han åbner den her kamp op, hvis han gør som Bournemouth gjorde, hvis han gør som Luton gjorde, så er han jo simpelthen bange for, at han taber 8-0. Og så bliver han ikke fyret til sommer, så bliver han fyret med det samme. Så det fortæller noget om, hvor voldsomt presset han er. Og så påpeger han jo så, at der er nogle nøglesituationer i kampen, som hvis de går en anden vej, så bliver det en anden kamp. Og det er han selvfølgelig ret i. Det vil Manchester City så kunne pege på 20 af, men altså det tæller også, at der er nogle situationer undervejs, hvor man tænker, at det kunne vi måske have fået noget mere ud af. Der er det her fine indlæg, jeg tror det er Bruno, der slår den, hvor McTominay ikke kommer frem, og så kommer Rashford på bagstolpen og sparker et stort hul i luften et kvarter efter, han har lavet det her vidunderlige mål, så det var altså ikke nok til, at han ligesom blev skarp. Så er der situationen ved 1-1-målet, hvor Rashford jo føler, at Kyle Walker han griber ham og rykker ham omkuld. Og det er jo en af dem der, hvor det afhænger af, hvad for en trøje du sidder og ser det med. Men for mig at se sådan fuldstændig objektivt vurderet, så er jeg vild med, at de ikke dømmer de her frispark, som ikke er frispark, fordi Rashford bliver ikke fældet. Den eneste grund til, at Rashford han falder der, det er, fordi han vil falde. Og han kan godt mærke, at han har noget på skulderen, og så smider han sig. Jeg synes, man skal kun dømme frispark, hvor du ligesom, hvor du falder, fordi du ligesom bliver påvirket udefra. Og så er jeg godt klar over, at jeg aldrig i mit liv har løbet bare halvt så stærkt, som Marcus Rashford gør det her, og det snakker ten Hag også om, at der er noget i det. Og det er muligt, men jeg synes bare, at det så ud som om, han faldt, fordi han ville. Han faldt ikke, fordi Kyle Walker, han hæv ham ned. Og så er der så til sidst den her situation, hvor Garnacho bliver spillet igennem, og hvor Ederson kommer ud og laver den her tackling på bolden, og så bare jævner Garnacho med jorden. Der er kæmpe strafspark. Der kan de nemlig godt have en sag jamen, der. Der kan de godt have en sag. Men altså, der er en dommer, der vurderer, at det ikke er der, og VAR vurderer, at den ikke er der. Og ja, det har du nok ret i, Rasmus, at der er den der follow-through, som er hensynsløs, som bør gøre, at man får et straffespark der. Så der kan de jo godt, der kan de sagtens have en sag. Så det er jo så alligevel 4 eller 3 situationer, hvor man kan sige, hvor uheldige er vi der. Og det vil han kunne pege på, og det gør han også efter kampen. Men altså, ja, for mig at se, var det beskæmmende at opleve et United-hold, der er så, og en United-manager, der er så presset, at han ikke tør noget som helst. Fordi det duer jo ikke, fordi det skal du ture. Og så vil han også kunne pege på, jamen prøv at se, hvor mange skader jeg har, og det har han også ret i. Altså, at han mangler halvdelen af sin forsvarskæde i Martinez og Shaw, som han selvfølgelig vil spille med, og han mangler Rasmus Højlund på toppen. Det er selvfølgelig tab i forhold til den kollektive styrke, du kan komme ud med, men jeg synes stadigvæk ikke, det er nok til at gå så defensivt til værk, som han gør, selvom jeg jo så på den anden side synes, at taktikken var jo ved at virke. De kommer foran 1-0, og der er de her situationer, der gør, at de kan afgøre det. Men det er jo ikke en kamp, som man ender med at få ret meget ære af, andet end at man kan sige, at Dalot bekræfter, at han er blevet en rigtig god bak og bliver bedre og bedre.
Og at vi så en kamp, hvor man kunne se, hvorfor André Onana nogle gange blev omtalt som en rigtig dygtig målmand. Han stod virkelig, virkelig godt. Han var meget, meget sikker i det høje spil, at de høje bolde ind i feltet, som man tog godt fra på, havde rigtig mange rigtig gode udspark og udkast til at sætte spillet i gang. Så det var for mig de der sådan par plusser, jeg kunne hente ud af det. Ja, og det er jo som du glimrende beskriver, Thomas, det er jo også det her pres, der er på Erik ten Hag, der jo også formentlig får ham til at træffe nogle af de her beslutninger. Og jeg kan jo sagtens sætte mig ind i hans sted. Altså, jeg tror mig, jeg har også selv stået og skulle forsøge at finde på undskyldninger efter et nederlag, og man jo netop... Altså, jeg kan jo godt forstå i Ten Hags hoved, der den der situation med Rashford, den gør jo så ondt, fordi man tænker, hvis der nu er blevet fløjtet det frispark, så havde de ikke scoret. Altså, vi havde selv en lignende situation over i Esbjerg for efterhånden rigtig mange år siden med FC Roskilde, hvor vi fører 1-0 indtil 89, og ender med at tabe 2-1, og der det udlignende mål, der kommer i 89, kommer i en situation, der minder rigtig meget om den her, hvor Emil Nielsen, som nogen måske kan huske fra Superligaen også, der bliver lavet klart frispark på ham op omkring Esbjergs felt. Det bliver ikke fløjtet, og Esbjerg løber ned og scorer. Og der var min reaktion akkurat den samme som Ten Hag, at sige, jamen, det der frispark skulle være fløjtet, så er det ikke scoret. Men det er jo ikke fordi, at Rashford bliver væltet, og så scorer de 2 sekunder efter, at han bliver væltet. Det er jo ikke fordi, United ikke er på plads i den situation. Og det vil han nok også komme frem til, Erik ten Hag, når han lige får pulsen ned, at de skal jo stadigvæk sørge for at gøre tingene færdige, og sørge for at lukke af og så videre. Men det er da hamrende bittert, og jeg kan sagtens forstå ham, fordi der var jo mange ting, der pegede retning af, det kunne være en kamp, de kunne få noget med fra, fordi de scorer det her fuldstændig vidunderlige mål ud af ingenting. Det var der brug for. Haaland brænder en kæmpe chance, Phil Foden brænder en stor chance i første halvleg. Man har fornemmelsen af, det her Manchester City-hold, Ederson laver stadigvæk nogle sjove ting, har nogle beslutninger, hvor han skal langt ud og blande sig i spillet. Du har en Ruben Dias, der laver en kæmpe fejl, som fører til den her ret store chance til Rashford, jo, som så ender med ikke at blive en chance, fordi Kyle Walker løber ham op. Du har en Ake, der på det første mål jo, altså på den bold op på Bruno Fernandes, slet ikke er afstemt i forhold til bagkæden. Og så har du netop den her fuldstændig håbløse beslutning af Ederson, hvor han går ud og laver det her straffespark. Så der var jo nok til, at de kunne vinde, men som du også selv sagde, Thomas, altså Manchester City kunne jo reelt set, da United fører 1-0, eller kommer foran 1-0, der kunne City have ført 2-0. Altså de starter jo som lyn og torden, og Manchester United er jo slet ikke på banen ind til Rashfords mål, og det ryster så Manchester City. Men ærgerligt for Manchester United, men igen, det mest skræmmende for mig, det var den forskel, der er på de to mandskaber. Det synes jeg godt nok er... Ja, jeg er næsten helt i chok over, hvor stor forskel der lige nu er på Manchester United og på Manchester City. 27-3 i skud på mål i kampen. Her også 18 skud havde City i første halvleg alene. 73-27 i boldbesiddelse, det var også sådan nogenlunde forventet, og som I siger, det er måske det mest skræmmende, at forskellen er så stor lige nu mellem de to hold, som det vi også ser på banen, ikke bare sådan, som tallene sådan illustrerer, men og tilgangen fra et hold som Manchester United i sådan en kamp her er, som den er, men det er også Manchester City, man er oppe imod, og hvordan pokker skal man ellers gøre det? Nogen har jo selvfølgelig forsøgt med det her, som vi siger, med at gå højt på dem, og nogle gange lykkes det, nogle gange bliver man så straffet. Det vil han ikke risikere. Ten Hag, de tabte på Trafford i det omvendte møde tidligere på sæsonen, også United 0-3 til City, så samlet 1-6 i de her to Manchester derbyer i den her sæson. Det var jo uden Kevin De Bruyne dengang, og det ser ud til, Rasmus, du måske får ret i, at det er Julian Alvarez, der på den korte bane i hvert fald må ud på bænken nu her, efter De Bruyne er kommet tilbage. Jeg har hørt i en engelsk nedtagt tale om, at nok har Manchester City vundet 14 kampe og spillet en uafgjort i de sidste 15, men de wower os bare ikke rigtigt. Så er det også svært, synes jeg. Altså, det kan godt være, at der er 115 grunde til, at Manchester City har det hold, de har lige nu, og er så gode, eller flere, måske endda også, men altså, hvad mere skal Phil Foden gøre? Hvad mere skal Guardiola? Hvad skal Dias, Ake, Stones mere gøre? Hvad skal Haaland og De Bruyne gøre for at wow os? Altså, jeg sidder ofte med følelsen af, når jeg ser Manchester City, at det her, det er prima fodbold. Det kan ikke blive bedre end det. De giver os selvfølgelig ikke i den perfekte fodboldkamp, som Guardiola altid jagter, som du også nogle gange siger, Rasmus, og spillet 98 perfekte minutter, men i perioder, altså højeste kvalitet, det de leverer. Jeg ved ikke, hvor I står på den, Rasmus. Bliver det bare sådan et mesterskab, hvis City nu ender der, hvor de ikke sådan rigtig har wowet os i sæsonen, eller synes du, det går okay? Jeg tror måske, det der handler om noget, der er meget naturligt inden for fodbold og alle mulige andre aspekter, at du jo, når nogen bliver ved med at vinde,
så kan du godt tænke, der er nogle andre, der vinder på et tidspunkt. Og det tror jeg, det der er tilfældet, fordi jeg kan jo høre lidt et eko fra tiden i Barcelona, fra de betragtninger, der var dengang omkring, hvad var det for et Barcelona-hold, og det blev også lidt kedeligt at se på, fordi de afleverede jo bare bolden rundt, og det var ikke sjovt, og man vil hellere have nogle andre band. Og det er helt fair, altså det er jo det, fodbold lever af. Folk skal have lov til at have holdninger, det synes jeg kun er dejligt. Det, man bare skal huske, synes jeg, det er, det Manchester City præsterer, er noget af det allersværeste inden for fodbold. Altså det her med at være så dominerende og tage så meget kontrol i alle kampe, og jo være i stand til at levere på så højt niveau i alle kampe, og jo ikke gøre det over så lang tid, som de gør Manchester City. Fordi der sker jo netop det, når du har vundet nogle kampe, og når du har vundet nogle trofæer, så begynder du måske at slække en lille smule på nogle små ting, fordi det går jo meget godt. Men det gør Manchester City jo ikke lige nu. De slækker ikke. Jo, de laver stadigvæk nogle små skønhedsfejl, som jeg siger, Arquette, der ikke lige får skubbet op, der gør Bruno Fernandes ikke offside på den fremlægning. Ederson, der tager den her dumme beslutning. Der er stadigvæk de her små momenter i kampene. Men altså, det er godt nok, man skal godt nok, synes jeg, det er virkelig hullerne i osten, man leder efter, fordi som du siger, Adam, hvad skal de gøre mere? De går stadigvæk ud og er voldsomt dominerende, og får jo Manchester United til at ligne, som jeg siger, en lille klub, der kommer på besøg. Hvis man kigger på sådan, altså der er jo possession, som du ridsede op, Adam. Hvis man kigger på, hvor lang tid har man bolden i den her kamp her, så ud fra kamprapporten, der kan vi konstatere, Manchester City har bolden 47 minutter og 43 sekunder. Manchester United har den 16 minutter og 20 sekunder, og så er der så noget dead time, altså noget tid, hvor bolden ikke er på enten den ene eller den anden fod, eller er ude af spil. Og det er jo, allerede der kan vi jo bare konstatere, at de har bolden næsten 3 gange så meget, Manchester City, eller 3 gange så lang tid. Og det er jo i sig selv dybt imponerende, at man kan sætte et hold op, der godt nok har nogle virkelig, virkelig dygtige spillere, men som jo er i stand til at gå ind og fuldstændig dominere den her kamp, og jo faktisk ender med, da Manchester United så skal op og jagte noget, da Foden scorer til 2-1. Altså, det var jo næsten der, hvor jeg blev mest ked af det på Manchester Uniteds vejen, at se de her United-spillere rende rundt i 6 minutter på et tidspunkt, hvor de lige har bolden i 2 meget, meget korte sekvenser, eller spiller City bare bolden rundt. Det er noget af det sværeste i fodbold, men jeg kan også godt, jeg kan sagtens følge det her med. Det bliver jo kedeligt, hvis de bliver ved med at vinde, og jeg kan sagtens forstå, at der er mange neutrale, der tænker, lad nu Arsenal eller Liverpool få det mesterskab, så vi kan få noget andet. Det er helt fair, men jeg synes ikke, Manchester City kan gøre meget mere, end det de gør, når vi i hvert fald kigger på det spillemæssige. Nej, altså synes jeg jo nogle gange, at du kan have de her kampe, hvor City står med bolden, og så bare står de og broderer den rundt foran en forsvarskæde, uden der sådan rigtig sker noget, og det er jo det, der minder meget om Barcelona, da de var bedst / værst, hvor altså jeg havde det der med, jeg snakker om det smukke mord på fodboldspillet, da Barcelona var allerbedst, fordi der var intet at komme efter, og det var så enerverende, fordi hvis du ikke har noget at kæmpe for, så kan det være fuldstændig ligegyldigt. Og der er Manchester City nogle gange. Men det synes jeg ikke, de var i den her kamp, også fordi de blev nødt til at jagte, så de blev nødt til at skrue op for tempoet i det der spil foran den der massive forsvarskæde, og der var hele tiden, jamen kan de? Altså hvis Phil Foden havde scoret til 1-0 efter 8 minutter på den måde der, så havde det været en dræberkamp, fordi så havde de bare taget al luft ud af den, og Manchester United ville være ud af stand til at komme nogen som helst steder hen med deres spil. Og du har helt ret, altså det var dybt beskæmmende at se, at Manchester United ikke havde mere at byde ind med, og så kan vi godt snakke om, at de selvfølgelig, vi har nævnt det med de her skader, og de her spillere, de sætter ind, altså de sender Kampvala ind for Johnny Evans. Kampvala, han spillede Europa Youth League mod FC København for få måneder siden. Så sætter de Anthony ind. I rest my case. Det mest bemærkelsesværdige ved Anthony her var vel, at han var utrolig ked af, at han kom til at give Phil Foden et trælår. Det ved jeg ikke sådan lige, hvor Manchester United-tilhængerne, de står henne i det, at han ligefrem sådan skal undskylde 3 gange, for at han kommer til at give ham et trælår. Så har vi Amrabat, der kommer ind for Mainu, og så Omar Forster, der kommer ind for Garnacho. Der skal lægges pres på, da de er kommet bagud 2-1. Og det er jo bare, det er jo utrolig svært, det kan du ikke forvente. Og Amrabat kommer jo så i skurkerollen, hvor han kigger sin brysttæmning og sørger for, at Rodri kan prikke Haaland fri, så Haaland også kan smile, når han går fra banen, og ikke kun skal takke Phil Foden for at have reddet ham. Og altså Amrabat står til skud, eller står for skud for mange ting, og det er jo heller ikke godt, men det er godt nok også en svær bold, han får at rende, vil jeg sige. Men det er jo sådan, det er lige nu, at lige nu er der mange ting, som ikke fungerer, og så ser vi selvfølgelig på alt det her negative. Men jeg synes simpelthen, altså jeg synes det, på den ene side, jeg kan godt forstå, at Ten Hag gør, som han gør, men han må også tænke, okay, vi er Manchester United. Og samtidig sådan, okay, kan Casemiro og Mainu og McTominay, kan de spille sig ud af noget på midtbanen? Nej, det kan de nok ikke. Det tør jeg ikke tro på.
Men altså, Bournemouth turde tro på det. Luton turde tro på det. 3 forsøg havde Manchester United. Sheffield United, da de kom på Etihad, de havde 4. Da Everton kom der, de havde 5. Da Burnley kom der havde de 8. Det er skidt. Jo, jeg synes, Amrabat er jo et rigtig godt billede på det, fordi jeg har det jo ligesom dig, hvor jeg tænker, okay, nu sætter de Amrabat ind, og i øvrigt også på det her tidspunkt, når man skal jagte noget, det kunne da godt være, at det vil klæde det her United-hold at sætte Christian Eriksen ind, når man nu skal op og se, om man kan få udlignet til 2-2. Men for mig at se, så ser jeg på Amrabat som, okay, det svækker Manchester United. Han var altså en af Serie A's allerbedste centrale midtbanespillere i sidste sæson, og det var da en spiller, hvor jeg tænkte, hvorfor henter Liverpool ikke ham? Fordi han ville også passe godt ind i Liverpool, og havde de gjort det, så havde vi måske stået og talt om Amrabat nu, så nej, var han god. Altså, Amrabat over for Endo, jeg havde hentet Amrabat, hvis jeg havde mulighed ved at vælge imellem de to. Men det er jo bare meget sigende, at de her spillere jo så lige nu, jamen der har vi bare ikke de store forventninger til dem, og det er jo i bund og grund bare rigtig ærgerligt. Og jeg ved godt, det er også lidt uretfærdigt måske at blive ved med at tale om, og vi skal at det skal lægge Manchester United til last, at de er den her kæmpe store klub, og vi har så høje forventninger til dem, men jeg synes jo ikke, det er godt nok det her, og det tror jeg heller ikke, at hverken ejerkredsen eller Erik ten Hag selv synes, og hvis det er den her måde, de skal spille på Manchester United, så kommer de i hvert fald ikke til at vinde mange titler, og det er jo sådan set stadigvæk det, der er den helt store udfordring i den røde del af Manchester. Og det siger alt om indstillingen, at Christian Eriksen kommer ind overhovedet. Ja, det gør det. Altså, at han simpelthen ikke tror på, at han har fysikken til at løbe rundt og være med til at bygge det her boldværk. Fordi når du ikke tager Eriksen med ind, jamen, så er det samme som at sige, jamen jeg er egentlig ligeglad med at have bolden. Ja, medmindre den kommer langt op til Bruno, og han kan stå med ryggen til at sende den bagover til nogle af de, til Garnacho og Rashford. Så ja, det gik som ventet, men næsten endnu værre, end man kunne have ventet. Ingen danskere i aktionen i Manchester. Derbyet Manchester United på 6. pladsen, og nu er altså et godt stykke efter den der top 4, fordi Aston Villa jo altså også vandt, som Ten Hag jo ellers siger efterkampen, at de tror stadigvæk, de kan slutte blandt de 4 forreste Manchester United. Nu er de 11 point efter Aston Villa, som er på 4. pladsen, og Manchester City, jamen de skyder jo så op på 62 point og holder det her ene points hul, der ligesom er op til Liverpool. Og de ser ud til at være klar, City, man vil sige, efter den her præstation, både til Liverpool og førstkommende modstander FC København selvfølgelig. Det taler vi i øvrigt mere om i Europamagasinet, hvor du altså finder din optakt til onsdagens opgør der mellem Manchester City og FCK. 98 minutter og 37 sekunder. Det var det, der var spillet, da Darwin Núñez hættede sejren hjem for Liverpool i den her spillerunde. Det var den her udkamp mod Nottingham Forest, hvor Rasmus, du havde faktisk sagt i torsdagens max, da vi varmede op til opgøret, det var det, du pegede på, og sagde, det kunne godt blive svært for Liverpool, og det kunne godt blive en kamp, der kunne gå hen og ville få indflydelse på mesterskabet i en eller anden forstand. Det får det måske også, hvis Liverpool ender som mester. Pynt, når man kan vinde sådan en kamp her, på den her måde også, under så dramatiske forhold, så ligner man vel nærmest en engelsk mester. Kan man ikke? Jeg begynder i hvert fald at tro, at altså, sol, måne og stjerner og alt, det står skrevet et eller andet sted, at det skal gå sådan, at Klopp han slutter med et mesterskab. Ja, sådan kan man sagtens vælge at se på det, og det spiller der perfekt ind i den historie, det har du fuldstændig ret i. Men altså, Liverpool dominerer den her kamp. De dominerer på bolden, de dominerer på chancerne, og det er fuldt fortjent, de vinder den. De venter sig bare med at vinde den til 98 og 47, hvor meget det var, du sagde. Hvis de vinder den næste kamp, så kan vi godt begynde at snakke om det her med de her forskydninger i mesterskabsprocenterne, som jeg lavede til, hvad var det, 40 på City, 35 til Arsenal og 25 til Liverpool. Dem holder jeg sådan set fast på, selvom Liverpool de vinder den her kamp. Fordi altså det har været fuldstændig fantastisk, de her sejre, de har fået her. Altså virkelig, virkelig imponerende med alle de skader, de har, og alle de unge spillere, de kaster ind. Og det her, det er jo, altså nu har vi lige snakket om Manchester United, og den stemning, som deres manager, han indgyder til holdet. Og så kan du så vende den om, og så se den stemning, som Klopp han indgyder til hans hold. Og det fortæller meget om, altså, hvad er managerens betydning i det her? Hvad er det for en stemning, han er med til at præge ind i sine spillere? Og der er bare gigantisk forskel lige nu, men altså det Manchester United kører også på 11. sæson nu, efter Alex Ferguson, uden at have været i stand til at levere ret meget, mens Liverpool jo er på optur, så på den måde er der ikke noget unaturligt i det, men det er bare sådan et meget sjovt billede. Og så er det selvfølgelig også godt for Liverpool, at de nu kunne sætte Darwin Núñez ind.
da der var 40 minutter tilbage af det, så han kommer ind efter 60, men med al den her forlængede spilletid, så skal vi jo regne med, at 60 minutter, når man kommer ind i 60 sammen, ikke kun en halv time sammen, men faktisk 40 minutter til at gøre godt med. Og det var jo tilbage i efteråret, den Nottingham Forest manager hernede, Steve Cooper, og han snakker om det her med, den her forlængede spilletid, den er så afgørende. Det kommer til at lave nogle nye hold, der skal være opmærksom på, hvordan spiller vi overtiden af fodboldkampene. Og det var Nottingham Forest så måske ikke så god til her. De lukker i hvert fald et mål ind, mister koncentrationen til allersidst, og så er der jo så en situation inden, som vækker meget debat, men den kan vi jo tage. Men altså, hvad skal vi sige, hvis de havde tabt den her kamp, så havde det forringet deres mesterskabsmuligheder. Men det er heller ikke sådan, jeg tænker, wow, nu vinder Liverpool helt klart, fordi de havde fortjent at vinde. Det var ikke sådan en mirakelsejr på den måde. Det er en mirakelsejr med deres holdopstilling. Ja, fordi Bobby Clark, Lee Clarks søn, får Premier League-debut inde på midtbanen. Joe Gomez, han render og spiller en sekser, og Conor Bradley, ham tager vi jo allerede for givet. Altså, han er jo god, det ved vi jo godt. Altså, nej, det er kun et par måneder siden, han kom til, og Kevin Kelleher har holdt 0-3 kampe i træk, og står også stærkt, så selvfølgelig er der nogle fantastiske plusser ved den her kamp, men altså, det var, på den måde kan du godt sige, at det var en lille smule mirakuløst, at de var i stand til at vinde, og det var også noget af det, som Klopp er ude og snakke om efterfølgende, det her med, altså nu har vi vundet 4 kampe i træk, det har han aldrig drømt om, med alle de her skader, han har på stjålet. Det kan jeg godt forstå, det fortæller noget om viljen, men jeg tror måske, det er mest af noget, den løfter de her akademispillere, som har fået chancen og har taget den. Jeg tror Klopp havde været endnu gladere, hvis den her 1-0-sejr var blevet sikret på en indskiftning af Mohamed Salah, der viste sig at være i kampform. Den her situation, du sagde, der leder op til det afgørende mål, det er jo godt. Rasmus tænker, at Nottingham Forest har fået ansat Mark Clattenburg, så de kan få en omkamp eller et eller andet ud af det her. Ja, præcis. Han må, det kan godt vise sig at blive pengene værd. Altså, jeg synes jo, ligesom vi taler om i Manchester derbyet, det er jo en fejl, det her. Altså, det må vi jo et eller andet sted være ærlige at sige, at det er jo noget, som når der nu bliver lavet en vurdering af Paul Tierney, så vil man pege på, jamen det er ikke rigtigt. Altså den her bold skulle være faldet ned til Nottingham Forest, i stedet for til Liverpool. Men så synes jeg igen, vi er tilbage ved, det er jo ikke sådan, at David Núñez så bolden falder ned fra fødderne af ham, og så hammer han den i mål. Altså det kommer jo i en sekvens efterfølgende. Og ja, så kan man pege på, jamen hvis Forest har fået bolden, så er de måske kunne holde fast i den. Men vi skal måske også lige have med, at de sidste 20 minutter, når vi også tager den tid, der blev lagt til med tillægstiden, så var det jo reelt set et Liverpool-hold, som jo bare virkelig sat det her Forest-hold under pres, og jo altså fik skabt rigtig mange gode muligheder i og omkring feltet. Og det var jo et spørgsmål om, kunne de komme igennem det her Forest, og Marcels har jo en fuldstændig forrygende redning før scoring, altså på det her indlæg, det her hjørnespark, som jo ender med, at David Núñez ikke rigtig får ramt på den, og så rammer den en forsvarsspiller, jeg tror det er Murillo, og så kommer der den her sindssyge redning. Så det var jo der, hvor man tænkte, okay, de holder stand også igen Forest, og så var det absolut sidste angreb. Og så er det jo det, der sker i sådan nogle sekvenser. De har jo faktisk mulighed for at clear bolden Nottingham Forest, og det er jo det er frygteligt som træner, når du sidder og kigger på det der og siger, vi har jo faktisk muligheden for at clear den, og så er der lidt tvivl om, hvem skal egentlig clear den, og så må vi jo sige, for mig at se, kampens bedste spiller, McAllister, han leverer også et rigtig godt oplæg, og det synes jeg var positivt. Jeg synes, McAllister har virkelig, han har trådt i karakter i den her periode, Liverpool har haft med de her mange skader, og det er jo positivt, altså, når nu Szoboszlai kommer tilbage, nu bliver han skiftet ind, så har du altså pludselig en rigtig, rigtig god midtbane igen. Pønt sagde det med Conor Bradley. Vi tænker jo, jeg kigger på den her bagkæde og tænker, den er jo fremragende. Men det er jo fordi Conor Bradley jo bare på rekordtid har udviklet sig til at være en spiller, hvor jeg tænker, der er altså hård konkurrence, og hvis jeg var Liverpool-træner, så ville jeg bruge Alexander Arnold som sekser i stedet for. Og det siger jo lidt om, hvor meget han har rykket sig, men det siger jo også, som Thomas startede med at sige, altså Klopps evne til at få de her spillere til bare at blive ved med at levere. Det er dybt imponerende, og lad os håbe, at nogle af de her at flere af de skadede spillere kommer tilbage, så vi får en fuldstændig forrygende kamp på søndag på Anfield. Hvis jeg lige må komme ind og lige snakke lidt om den situation her, hvor Nottingham Forest jo føler, at de skal have bolden ude i siden, efter at Konaté, dommeren bliver nødt til at stoppe spillet, fordi Konaté, han ligger på jorden og tager sig til hovedet, og
det kan man også godt forstå, at han gør, for når man ser den der situation, så kommer... det ser faktisk ud som om, at det er en forspiller, der rammer ham med en høj støvle, men det er det ikke. Det er hans målmand, der kommer flyvende ud og rammer ham med en skulder, og der er jo ikke noget at sige til, at han lige skal mærke efter, om det hele det stadigvæk sidder, som det skal, om der er noget, der brækker, om alle tænderne stadigvæk er der, og det er det, og så rejser han sig op. Så jeg synes ikke, der er noget galt i, at han ligesom går ned på det, og at dommeren stopper spillet. Problemet er så, at Hudson-Odoi har kontrol over bolden uden for feltet, og i det øjeblik, han har det, så er det ham, der skal have bolden. Hvis det sker inde i feltet, så er det målmanden, der skal have den. Og det er den, han kigger på, og Liverpool påpeger ganske rigtigt, jamen han gjorde det samme ned i den anden ende, hvor han lavede den samme fejl med en Nottingham Forest-spiller, som tager sig til hovedet, og han stopper spillet og giver sig Forest-målmanden bolden, selvom Liverpool havde kontrol uden for feltet. Så der er noget, Paul Tierney han lige skal hjem og læse op på i regelbøgerne her. Og så er det jo så det her med, at Mark Clattenburg han går ud og er ansat til at stå med al sin pondus og al sin erfaring og al sin rutine og fortælle, jamen prøv nu lige at høre, det her det er simpelthen for dårligt, det kan ikke passe, sådan er reglerne ikke, og tænk på vores ejer, der har brugt så mange penge, og det sagde han faktisk, at det kan ikke passe, at sådan noget her, det sker. Og det kan han da godt have ret i, men det er jo den her meget uventede sideeffekt, vi har fået af VAR, at vi forlanger det perfekte konstant, og den mindste fejl bliver registreret og bogført, og kommer der en undskyldning, jamen så sætter vi en stjerne ud for det i vores lille bogføringsbog her. Og Nottingham Forest, de kan godt kigge tilbage og sige, jamen okay, der var den her kamp i august, hvor der var et rødt kort til Ward, han ikke skulle have haft, og at Boli blev vist ud, og det var forkert, og kan I huske, at Ivan Toney, han flyttede bolden, og hvad var nu det for noget? Men alle klubber sidder jo med sådan nogle lister. Men vi vil bare hele tiden have, at det skal være fuldstændig perfekt, for nu har vi VAR, og hvordan kan det være, at det så ikke er perfekt? Og det igen, det her med, jamen altså, i det øjeblik, det bliver perfekt, jamen så kan vi godt slukke mikrofonerne, Rasmus, så er der ikke noget at snakke om, så er det bare maskiner, det her, det handler om. Det skal være uperfekt. Det er også i det... Jeg vil ikke sige, at skønheden ligger i det uperfekte, fordi så får jeg nok en masse Nottingham Forest fans på nakken. Så jeg kan godt forstå, at de er lige frustreret over den her, fordi det er sådan en forholdsvis simpel regel at have styr på, kunne jeg forestille mig, hvis man har et dommerkort. Men det er den der umulige jagt på det perfekte, som selv Pep Guardiola ikke kan finde. Jamen, hvordan i alverden skulle dommerne så kunne finde det, selvom de har hjælp af VAR? Så... det er endnu en linje i den her evige fortælling om dommerne og VAR. Så ja, det bliver ikke nemmere af, at klubberne begynder at ansætte gamle dommere til at stille sig op. Og, altså, journalister var sådan lidt, det er Mark Clattenburg, nu kommer han og snakker med os. Altså, journalister er jo ikke vant til at snakke med nogen efter kampen, fordi det ved de jo. Altså, spillerne ved jo ikke, når der kommer til et pressemøde, ikke? Nu kommer Mark Clattenburg. Hvad man han har at sige, ikke? Så han får fuld taletid, ikke? Så på den måde er det jo meget godt set, og nu må vi jo så se. Og det er der jo så ikke nogen, der holder regnskab med i de næste par kampe eller 3, om Forest de får nogle ting, som de ikke har fået, fordi nu har Clattenburg jo lige læst alt det op, de ikke har fået. Ja, nej, det er det. Jeg ved ikke, hvor de kan lave udregningen til sidst, om det kunne betale sig at have Mark Clattenburg på lønningslisten, eller hvad i forhold til. Altså, ja, men nu må vi jo se, om det skulle ske og få noget af de næste par kampe for os. De vil i hvert fald føle sig med rette selvfølgelig uretfærdigt behandlet lige i den her situation, og om målet så var opstået alligevel, eller hvordan, jamen det kan vi ikke svare på. Men Liverpool pressede i hvert fald på, der mod slutningen, der Darwin Núñez lignede virkelig en, der var kommet ind for, altså med et mål. Han ville bare ind, og det skulle være ham, der skulle afgøre det her for Liverpool. Han fik det gjort fantastisk scoring jo af ham til sidst, og det er 18. gang i Premier League tiden under Jürgen Klopp, at Liverpool scorede et mål efter det 90. 20. minut. Der er ingen hold i den periode, der har lavet lige så mange senmål, så nu kan vi ikke tale om Fergie-time længere, men altså om Kloppy-time. Hvis man sådan tager det mentale aspekt i at vinde på den her måde, på hvilken måde, Rasmus, er sådan en sejr her, jeg vil ikke sige bedre så, men anderledes, end hvis man havde vundet sikkert 2-0 eller 3-0? Ja, men jeg synes jo godt, man kan sammenligne det en lille smule med den måde, Manchester City vandt på, for det var også det, Thomas var inde på i forhold til, at det jo, man kunne jo se, altså desperationen, den lyste ud af Manchester City-spillerne i løbet af anden halvleg i forhold til, at de godt vidste, vi kan simpelthen ikke, vi må ikke smide point. Og det var jo det samme, vi så med Liverpool. Altså, de vidste også godt, det var rigtig, rigtig vigtigt, at de vandt den her kamp. Og så er der jo den der, altså lige i momentet, der er det jo fantastisk, den der forløsning og den der glæde, fordi du står jo både som træner, men også som udskiftningsspiller, og hele staben står derude og godt ved, okay, det bliver nok til et point i den her kamp her.
der er kun det sidste mulighed nu, og så bliver det vekslet til yderligere 2 point, og du står med 3 point. Det er jo en fantastisk følelse, og det kan du virkelig bruge til meget i momentet. Men når du så er hjemme igen, pulsen er nede og så videre, og du analyserer kampen, jamen, så kigger du mere på, hvordan kan vi så sørge for, at næste gang, at vi ikke skal derud. At vi ikke skal ud i 8-9 minutters overtid, eller tillægstid, før vi får scoret det her mål her. Og så bliver det jo mere den der overvejelse omkring, hvordan får vi skabt endnu større chancer, hvordan kommer vi endnu mere i kontrol, så vi kan nå at afgøre kampene. Og så synes jeg også, man skal have med, når vi taler om de her ting, fordi det er jo noget, der også nogle gange er sådan en diskussion omkring, er det så fordi, det er de store hold, og så får de foræret nogle ting i slutfasen. Men der er også en grund til, at man scorer de her mål i tillægstiden, når man er et rigtig dygtigt hold, fordi så har man jo typisk presset på i rigtig lang tid i fodboldkampen, og det betyder jo også, at modstanderen har skulle forsvare sig rigtig meget, og bruge rigtig meget energi på det. Så det er jo ikke unaturligt, at de store klubber, de dygtige mandskaber, de vil score flere mål i slutfasen af kampene, fordi de også ofte har bolden mest i kampene, og dermed så bruger modstanderen også flere kræfter, fordi det er altså trods alt lidt hårdere, når du ikke har bolden, og hele tiden skal løbe og orientere dig i forhold til, hvad gør modstanderne. Og Liverpool har bolden 71% af tiden i den her kamp her. Det gør jo, at Nottingham Forest bliver mere og mere trætte, og det synes jeg jo godt, man kunne se i slutfasen. Man kunne tydeligt se, at det her Nottingham Forest-hold, de var fuldstændig færdige til sidst. Og det er jo, hvis du skal vinde mod Liverpool, jamen, så skal du være dygtig til at forsvare dig, men du skal også tage de muligheder, du får. Og de vil jo især kigge, og der er jo ingen tvivl om, at Nuno vil kigge på Elankas chance i første halvleg, fordi der lykkes de jo perfekt, Nottingham Forest, for at spille sig ud af det første pres, en dybdebold til Elanga, og han skal jo score på den der Elanga. Altså, og det er jo der, apropos vores snak om verdensklassespillere, altså en rigtig, altså Avonji, som jo var på bænken fra starten i den her kamp her, man kan aldrig sige, vil han score 10 ud af 10 gange, det vil han nok ikke, for der vil altid være nogle fejl og så videre, men man kan godt se, at Elanga er jo ikke på den måde en verdensklasse afslutter. Altså han er jo mere den her dribler, den her fartspiller, der så bliver sat i den her situation, og så ja, det er rigtig godt lavet af Keller her, for han lokker ham en lille smule, men Elanga skal score, og det er jo de ting, du har brug for. Der har Liverpool en dygtig målmand, der gør forskellen i den situation, og så har de så en Darwin Núñez, som havde det været tidligere i sæsonen, så har Darwin Núñez nok lige stået 20 cm offside, og så er den blevet trukket tilbage. Ramt overlæggeren. Præcis. Men nu bliver han, altså, nu når han er kommet ud og får hættet den ind, og jeg synes jo også, man kunne se, da Darwin Núñez kom ind efter en time, der sker bare noget. Og vi har talt om det med Darwin Núñez hele tiden. Det kan godt være, at der ikke altid har været et stort slutprodukt, men der sker noget omkring Darwin Núñez. Og hvis han så også skal begynde at score mål nu, jamen, så kan han jo være med til at gøre Liverpool til mester, men som vi har talt om flere gange, det er lige den der nøglekamp, de har på søndag. Ja, det var jo Sheriffen, der kom ind og skød på det hele. Altså, han har 5 afslutninger på en halv time, eller på 40 minutter bliver det så mod Nottingham Forest med en samlet XG på 0,31. Så det er ikke fordi, det er store chancer, han har tænkt, nu skal jeg bare skyde her. Og samtidig, for nu at blive med det her med femtal, så det var hans 5. sejrsmål i sæsonen. Og det er jo det her med, at han er en angriber. Han giver aldrig op, og han kommer ind, og han starter ind og kommer ind, og er den her konstante og akavede trussel. Og så det sidste femtal, 5 mål i overtid var der her i klokken 16-kampene. Og det var så i særklasse det vigtigste. Men igen, den her lange overtid, som er blevet en del af Premier League-fodbolden, og som managerne nok kommer til at forholde sig endnu mere til næste sæson, hvis ikke man ændrer reglerne igen. Ja, og det, hvis vi lige vil gribe den, fordi altså, skulle man i virkeligheden ikke ændre reglerne? Fordi det er jo, som du siger, Tom, jeg er jo i bund og grund enig med dig. Jeg synes også, det bliver for meget tillægstid til kampene. Men jeg tror, hvis man sidder eksempelvis i Manchester derbyet og gør det op, så tror jeg ikke, der er lagt tid nok til. Altså hvis man tænker på alle de sekvenser, hvor Onana, han er så lang tid om at sætte bolden i gang, eksempelvis på de her målspark, de her frispark, Manchester United har. Det er godt nok lang tid. Der er de her indskiftninger, udskiftninger osv. Altså det tager bare voldsomt lang tid. Og så kan man diskutere, at det var det 8 minutter, der blev lagt til. 8 minutter, hvor i alverden kommer de fra? Men de kommer jo netop fra, altså de fleste dommere, og det kan jeg godt forstå, tror jeg bliver påvirket af, det er også voldsomt, at det ikke 8 minutter til. Men altså, hvis du kigger på, det starter jo allerede i det første målspark, de har, Manchester United, han er jo 35 sekunder om at sætte bolden i gang. Og det er jo sådan en ting, hvor, okay, kunne man ikke bare kigge på reglerne og sige, prøv at høre, for det øjeblik, bolden, og der er bolddreng og så videre, så man kan hurtigt effektuere det, for det øjeblik, bolden går ud, du har 10 sekunder til at sætte den i gang, ellers så er der hjørnespark til modstander. Så skal jeg love dig for, at de der målmænd nok skal sætte bolden i gang. Altså, så der er nogle ting der, jeg godt kunne tænke mig, man kiggede på, fordi
Jeg er heller ikke tilhænger af den der tillægstid, men jeg er godt nok heller ikke tilhænger af, at der skal være så meget tid af fodboldkampen, hvor bolden den skal ligge stille, fordi den ikke bliver sat i gang. Og så er der den der fiberskade efter 20 minutter, hvor han går ned og skal tage bolden, ikke? Ja, præcis. Ja, det er ikke lige vundt, det gjorde. Men han spiller fik et par minutters luft, og Ten Hag kunne lige sige et par ting, altså skidt retfærdigheden fyldest alligevel i gåsøjne. Ja, så både Manchester City og Liverpool altså fik sejre i weekenden her, og men på lidt forskellig vis, men status quo mellem de to 1 points forskel, 11 runder tilbage nu i Premier League, og Arsenal forventer vi også sætter 3 point mere ind på kontoen, når de har mødt Sheffield United bundproppen mandag aften, så vil de være på 61, så det er sådan en trip-trap-træsko stadigvæk, også efter hele runde 27 her. Vi kommer til at lave en særudsendelse med optakt til den her kamp på søndag, som I har nævnt nogle gange nu, Liverpool, Manchester City. Så det bliver et brag. Hold øje med dit feed op til weekenden også. Lad os hoppe til nogle hjemmesejre. Dem var der altså en hel del af også den her lørdag, hvor der jo var fyldt med kampe lørdag eftermiddag. Der var travlt foran skærmene. Newcastle stod for en af hjemmesejrene, en meget sikker en af slagsen, da de slog ellers så formstærke Wolverhampton 3-0, og Newcastle, der altså ikke havde vundet de sidste 4 hjemmekampe. Ja, det gjorde de jo altså her Alexander Isak, Anthony Gordon og Valentino Livramento, der lavede målene, og dermed den første Newcastle hjemmesejr i 2024. Hvad var især pynt positivt for Newcastle ved opgøret her? Ja, de holdt nullet. det er ikke så tit, man ser det. De har i de 6 kampe, der er gået i alle turneringer før det, der havde de lukket 14 mål ind, og så sidste gang de holdt nullet i Premier League, det var den 16. december sidste år, og siden der havde de lukket 25 mål ind i 9 kampe. Så Dubravka, han trængte til et 0, og det fik han her. Og så var det også første gang, de vandt på St. James' Park i 2024. Det var så også kun den 4. kamp, de spillede på hjemmebane, men det var selvfølgelig også vigtigt. Så det var sådan lidt nogle af tallene, ikke? Så var det vigtigt, at Joe Willock, han var tilbage og kunne spille fra start. Han er en stor løber og fylder rigtig meget, og som ventet, så var det også unge Louis Miley, der kom ud på bænken og lige fik lov til at puste lidt ud. Harvey Barnes kommer ind, Almiron sidder på bænken, Livramento sidder på bænken og kan komme ind. Elliot Anderson kom mindstant også ind til aller sidst. Han har været ude siden midten af oktober med den her rygskade, han har haft. Så på den måde, så var der mange ting, der sådan lysnede for Newcastle i den her kamp. Og de ligger nummer 8 nu, men altså Eddie Howe snakker også om, at altså, de håber stadigvæk, at de kan blive en del af det europæiske. De havde ikke lodtrækning med sig i FA Cup kvartfinalerne. Den hedder Manchester City ude. Det var nok det sværeste, de overhovedet kunne få. Og så er der så de her UEFA-pladser, som er sådan lidt oppe i luften, altså i og med, at vi ikke ved, om 5. pladsen giver adgang til Champions League. Lige nu der er det Italien, der stukket fuldstændig af og står til at få den ene af de der 2 gratispladser, og så er det så Tyskland eller England, og det handler faktisk meget om, hvordan Liverpool og West Ham og Brighton og Aston Villa, de klarer sig nede i de lavere Euroleague og Conference League. Så, men er stadigvæk optimist, og hvis det lykkes, så kan du sige, så har du 5 engelske klubber i Champions League, så har du FA Cup-vinderen og nummer 6 i Europa League, og så kommer nummer 7 i Conference League. Newcastle er 4 point for Manchester United, som vi jo så lige har understreget. Ikke ser så voldsomt fantastisk ud, de er 2 point efter West Ham. Så altså, Europa League til Newcastle er stadigvæk i spil, så på den måde var det rigtig, rigtig vigtigt at vinde den her kamp, og så også vinde den så sikkert mod et stakkels Wolverhampton. Altså nu stod vi her i sidste uge og snakkede om, at Gary O'Neill, han var kandidat til til årets manager, hvis han ligesom kan fastholde det her. Først må han leve med, at Matheus Cunha er ude, så viser det sig, at Wang har en lårskade, så er han tilbage midt i april, og så fordi at toppe den op, så synes Neto, han kan mærke noget i baglåret og må skiftes i pausen. Så er det også svært. Og Jose Sarr også ud i pausen, ikke? Så det var godt nok. Det var en dyr kamp for Wolves, det er fuldstændig rigtigt. Og det var jo også, altså hvis man kigger på startopstillingen, altså Bellegarde var oppe og spille den der 9'er-position, der skal være sådan lidt fleksible, som både Wang og Cunha spiller rigtig godt, synes jeg, og fortolker rigtig godt.
Og det var en udfordring. Og så var det bare et Newcastle-hold, som var gode, og som jo lignede Newcastle, som vi jo lærte dem at kende især i sidste sæson, og også i starten af den her sæson. Altså virkelig, virkelig gode præstationer hele vejen rundt. Dan Burn var tilbage og leverede en rigtig, rigtig god præstation på venstre bak. Thomas har været inde på midtbanen. Jeg synes også, Anthony Gordon i den her kamp var dygtig. Dubravka nede i målet. De få gange, der var brug for ham, der var han der. Så rigtig mange positive ting at tage med. Selvfølgelig negativt, at Trippier gik ud med en skade, men omvendt så Livramento kom ind og fik scoret et lidt aparte mål, vil jeg næsten kalde det. Men flot dribletur. Det ville jo være en vanvittig flot dribletur, og så sådan en, hvor han ikke rigtig ved, om han skal afslutte, hvad han skal gøre, så ender det med, pludselig så triller bolden bare i mål. Så super flot præstation af ham også. Og så netop, som du siger, Thomas, der var også bredden nu. Ikke? Nu kan man se, de spillere, der kommer ind, der er kvalitet. Så det er gode nyheder for Newcastle, og det er ikke, fordi vi skal tage noget fra det, men det var selvfølgelig også en lidt billig baggrund i forhold til det, de havde. Og især i anden halvleg var det jo meget tydeligt. Altså efter Pedro Neto, han går ud, så har de bare ikke meget at skyde med det her Wolverhampton-hold. Kommer alligevel frem til et par sådan halve muligheder, og især må vi sige, at Sarabia har blandt andet en enkelt, hvor han måske kan gøre det lidt bedre, men det var helt fortjent, og det kan jo være sådan et rygstød for Newcastle i forhold til de her europæiske pladser, men der venter også et spændende program for dem, altså en udkamp mod Chelsea, og så den her kamp mod Manchester City inden landskampspausen, og så kommer der nogle meget, meget vigtige kampe for dem. West Ham, Everton, Fulham, og så kommer de her Tottenham, Manchester United kampe i lige rap. Jeg tror lige, der er noget, vi skal clear her, Rasmus. Ja, men jeg tog det i kampprogram, tror jeg. Du var i gang med at skænke vand, ikke? Så tænker jeg, den tager jeg. Godt. Bare I kan finde ud af det, og ikke blive uvenner over det. Pynt, kampprogrammerne er tilbage hos dig. Ja, altså i sidste uge, der sagde jeg jo også, altså kampprogrammer er ligegyldige. Det er det. Du tager dem bare. Ja. Glimrende her, altså ikke så godt med alle de her skader, jo sådan helt generelt. Nu lister jeg alle de her op til Wolverhampton og Trippier, der også går ud, og nu skal vi snakke om Tottenham lige om lidt, hvor Richarlison er skadet, og så mange andre. Altså, der er bare rigtig mange skader i Premier League lige nu. Især synes jeg jo generelt i Premier League i sæsonen, og i 2024, sådan i det hele taget. Jeg har ikke lige noget empirisk data til at bakke det op, men det er ærgerligt, at vi ikke kan se de bedste startopstillinger hver gang for holdene, at det skal være sådan lidt, når jeg har så mange af de ham, og så ryger der 2 i pausen også, og så videre. Men sådan er det. Der er mange kampe, og der er EM og VM, og det er dygtige spillere, der er nogle i Premier League, så mange af dem, alle stort set jo er jo på diverse landsholdsopgaver også, så det hænger sikkert sammen på den måde. Lad os tage fat i Tottenhams hjemmesejr. 3-1 over Crystal Palace, Oliver Glasners Palace, der jo selvfølgelig også skulle på en svær opgave herefter, han sådan ellers var kommet fint ind i jobbet. Det er et sted, hvor Palace ikke har vundet, altså ud over Spurs, siden 1997, og den statistik gælder så stadig, selvom det jo her så godt ud, da Eberechi Eze, han bragte dem foran vidunderligt frisparksmål, må man sige, af ham. Tottenham havde været tæt på i kampen, først med en friløber til Timo, og så et stolpeskud fra Son. De tog jo så revanche i kampen sidste kvarter med scoringer, og det samme gjorde Cristiano Romero der, altså scorede. Så Spurs fik det her vendt til en 3-1 sejr. Skete der noget? Gjorde de to hold noget markant anderledes i det sidste kvarter? Løb Palace tør for kraft, eller hvad var det, der gjorde, at Tottenham lige pludselig fik vendt det helt rundt til sidst? Ja, det er ikke det nemme svar, men et af svarene er, at den kvalitet, som Tottenham har, den skinner jo også igennem til sidst. Og ligesom jeg var inde på før, så er det her jo også en kamp, hvor selvom Crystal Palace har momenter, hvor de går op og presser højt og aggressivt deres presspil, så kommer de jo til at stå dybt i store dele af kampen. Og det er en cadeau til Tottenham. Altså, vi glemmer, tror jeg, eller jeg glemmer i hvert fald, jeg kan jo bare tale for mig selv, jeg glemmer, hvordan det har stået til i Tottenham de seneste par sæsoner, fordi jeg tager bare for givet, når jeg skal se Tottenham, jamen så kommer det til at være et hold, der vil gå ud og forsøge at tage initiativet i alle kampene, og forsøge at diktere spillet, og det har bestemt ikke været tilfældet under de tidligere managers efterhånden. Der var nogle par stykker, som havde en idé om, at fodbold skulle spilles på en markant anderledes måde. Og det er jo så en udfordring for Tottenham, fordi det er jo også det, at modstanderholdene godt ved. De har kæmpe stor respekt for Postecoglou's Spurs hold, og derfor så bliver det lange perioder, hvor man bliver nødt til at forsvare sig lavt, og så kan man sige, hvor meget bør en højre bak betyde, når han ikke er med, men altså vi har bare set, når Udogie ikke er med på venstre bak, og Pedro Porro ikke er med på højre bak, det gør bare rigtig meget for Tottenhams spil, fordi den dynamik, de to bringer, og den fleksibilitet, de spiller med, de er jo netop de uforudsigelige elementer i Tottenhams spil, der gør, at
modstanderne har rigtig svært ved at finde ud af, hvordan skal vi egentlig håndtere de her to spillere, som nogle gange ligger som 2 6'er, og nogle gange ligger de som 2 10'er, og nogle gange ligger de sågar bredt. Altså, det er bare rigtig, rigtig svært at forsvare imod. Nu var Udogie med igen og gør det rigtig, rigtig godt, og jeg synes egentlig også, Emerson Royal forsøger jo, men han er stadigvæk ikke på Pedro Portos niveau, og spørgsmålet er, om han nogensinde kommer det. Så jeg synes jo, det var et udtryk for, at Tottenham havde presset på og havde skabt forudsætningerne for, at i slutfasen, der kunne de skrue op. Og så er det jo godt for Timo Werner, at han bevarer roen, fordi han brænder den der chance i første halvleg, men han gør stadigvæk rigtig mange gode ting for Tottenhams spil, og apropos min pointe omkring Phil Foden, så er det jo også det, vi tidligere talte om, især i Chelsea. Jamen, når Timo Werner fik en dårlig start på kampen, jamen, så kunne man lige så godt tage ham ud, fordi så fandt han ikke sig selv. Han bliver ved med at prøve, han bliver ved med at blive sat op, og det er ikke alt, der lykkes for ham, men han forsøger i det mindste, og får så scoret det her meget, meget vigtige mål. Og så er det jo, 2-3 virkelig, virkelig ærgerlige minutter for Crystal Palace, fordi de jo så ender med at tabe kampen på de der par minutter, og så får sådan gjort det helt færdigt til allersidst. Men et udtryk for, at Tottenham er et hold, som dominerer så meget, og derfor så kommer der opstår de der sprækker, og man begynder som forsvarsspiller. Joachim Andersen er også en lille smule involveret. Jeg synes faktisk også, altså Jefferson Lerma har også en stor del af skylden, fordi Joachim Andersen, det er en dårlig aktion af ham. Altså han glider og får måske satset lidt for meget i nummer 2-duel. Men altså bolden rører hen til Jefferson Lerma, der så i stedet for at takle igennem, så forsøger han sådan at vippe bolden over en Tottenham-spiller, og så taber man bolden, og så får de så skabt målet. Men det er også et udtryk for, at man begynder at blive træt, og man har løbet rundt efter bolden i så store dele af kampen. Og det var jo nok, hvis de skulle have noget med Crystal Palace, så var det jo et godt bud i hvert fald, at det kunne være i den her kamp, fordi den udvikler sig, som den gør. Tottenham meget på bolden i første halvleg, får ikke rigtig skabt de store chancer, ud over den her til Timo Werner. Anden halvleg, Crystal Palace bliver får mere og mere mod i deres spil med bolden, og så scorer Eberichese jo det her rigtig flotte mål, men som jo også, synes jeg, er et job. Han gjorde ikke sit job. Kan vi kalde den sådan? Jeg vil godt kalde det et lille drop af Vicario. Ja, han står skidt derinde. Jamen præcis, fordi det er jo derfor, du har en mur op. Det er jo fordi, så skal du dække det modsatte hjørne, og så skal vi ikke tage noget for SA, men det er jo i virkeligheden en af de meget, meget få fejl, som Guillermo Vicario har lavet i sin tid i Tottenham. Så når der endelig kommer nogle små fejl, så må vi også lige nævne dem, men han har jo været en fremragende målmand for Tottenham. Og så er det jo så op til Tottenham at skabe kampen herfra og få skabt de her chancer. Og der synes jeg godt, man kunne se desperationen, og de skruer op for tempoet og også for kvaliteten. Og så synes jeg også, altså, om det er fortjent, de vinder, det havde måske også været fair nok med uafgjort, men jeg synes trods alt over hele kampen, det er jo dem, der vil mest og har bolden mest, og trods alt også får skabt store nok chancer til at vinde. Ja, en lidt ærgerlig kamp for Kasper Hjulmand, og hvem der ellers måtte se med danske landsholdsbriller. Altså, Pierre Emil Højbjerg kommer ind efter 82. Papa Sarr starter ude, men så er det Benson Kurt, der starter ind på midtbanen i stedet for, nu er han klar. Og så, jeg kom lidt i tvivl om, hvad det var for et mål, det beskrev Joachim Andersen, fordi han er jo sådan set involveret i 2 mål. Ja. Altså både den første, hvor han jo ikke får styr på Brennan Johnson og taber bolden der, og så til 3-1'eren, hvor han jo ligger i et sindssygt højt pres på Udogie, og der sker mange mærkelige ting der, og vi får ikke rigtig set det igen, fordi det er jo ligegyldigt, det var bare til 3-1 og sådan noget, ikke også, men sådan, hvem der lige laver hvad, det ved jeg ikke, men Joachim Andersen, han står i hvert fald i midten af det hele og får ikke fat på bolden. Ja, men ser det ikke ud som om, der bliver lavet frispark på Joachim Andersen, fordi det kunne man godt hæve dog. Jo, men jeg tror, der er en Tottenham-spiller, der ryger ned over ham. Ja. Men det er så, som jeg ser det, så er det fordi, der bliver lavet frispark på Tottenham-spilleren. Ja. Så først laver Palace et frispark, først laver Tottenham et frispark, laver Palace, så Tottenham. Ja, og bolden er tabt og bliver så spillet dybt. Brennan Johnson igen spiller sådan dybt, ikke? Så, og så det, som du snakker med trætheden, altså den her Kulusevski, der står og lader som om han tager et indkast, og så lige lægger det videre og løber ud, og altså, på det tidspunkt, der Crystal Palace, de har set dobbelt af træthed. Det er sådan, hvad er nu det for noget? Ja, præcis. Det har vi ikke set før. Så, men ærgerligt, eller godt, at Højbjerg får 10 minutter. Ærgerligt, at han ikke får noget mere. Og Joachim Andersen har ikke været glad for den kamp, fordi han spiller en hovedrolle i 2 af de 3 mål, som Tottenham får scoret. Og så sindssygt vigtigt for Tottenham, altså, fordi vi har jo rost Aston Villa igennem hele sæsonen, og de har været fremragende. Men altså, hvis Tottenham vinder den her kamp, de har i hånden, jamen så går de op på 53 point. Kun 2 point efter Aston Villa, men udfordringen er jo så, at det er en meget god modstander, de møder i den kamp, de har i hånden. Ja, Chelsea ude, og så har de Aston Villa næste gang. Jeg tog lige et hurtigt kampprogram der, Rasmus. Det er rigtigt, den kan godt drukne lidt i Liverpool, Manchester City, men der er altså også en
meget, meget stor kamp på Villa Park. Det er også på søndag. Så det er sådan en lille optakt der til den næste Aston Villa mod Tottenham. Stor kamp om top 4-5 stykker. Ja, Oliver Glasner sagde efter kampen, vi skulle have spillet perfekt i 90 minutter, hvis vi skulle have haft noget med her, men det kunne vi ikke. Men stadigvæk en præstation, der giver os tro på fremtiden, og det ser da også ud til, at Palace har fået lidt ny vind med det her managerbytte. Så altså hjemmesejr til Newcastle, hjemmesejr til Tottenham, og så endte også til Fulham, da de tog mod Brighton. Hele 3-0 her. Adama Traoré naturligvis igen blandt de 3 målscorer, hvor man kan sige, at Newcastle og Tottenhams hjemmesejr, vi lige har snakket om, var sådan fortjente, er i hvert fald konklusionen, og med rimelig overvægt, de spiller chancer til hjemmeholdene. Så jeg ved ikke helt, om det var tilfældet i den her kamp, men på tavlen, stensikker Fulham sejr. Solgte Brighton kampen her, fordi der står Roma i hovedet på dem. Det er jo europæisk uge, vi er gået ind i. Nej, det er simpelthen det er bare Brighton i en nøddeskal i den her sæson. De er fuldstændig grotesk ustabile. Nu har de tabt 2 kampe i træk. Før det, der gik der 16 kampe, hvor der ikke var ens udfald, og så havde de så 2 sejre i slut november. Altså, det sejler fuldstændig rundt, hvad der ligesom sker med Brightons resultater, og hvordan det hold, han sætter op, kommer ud og spiller. Altså, der er 4 mand tilbage fra nederlaget til i FA-cupen til Wolverhampton. Så, og altså det, ja, og så kan du godt sige, at det har også noget med Europa at gøre, og det har det selvfølgelig også, og han har da nok også måske tænkt en lille smule på, at nu skal vi ned og spille i Roma, og det er det Serbien, og vi skal ned og vise, hvad vi kan i Italien, ikke? Og så det bliver da selvfølgelig spændende, og noget, de har fokuseret på, men altså, det kunne de jo godt i sidste sæson, altså, hvor de ligesom var i stand til at skifte spil. Men han skifter bare så mange spillere nu ad gangen, at det er svært for dem ligesom at have noget sammenhængskraft i deres fodbold. Og så nogle af de spillere, som gjorde en forskel, og som man håber kan gøre en forskel. Evan Ferguson for eksempel, som der var nogen, der før sæsonstarten sagde, at han scorer 10 mål. Han har faktisk lavet 6. Det kan man måske godt have glemt. Og meget en målpay på. Ja, han er vel også deroppe omkring. Ja, han ikke det? Jo, ja. Men pointen med Ferguson, det er, at han har ikke scoret siden 25. november. Nej, det er præcis. 13 Premier League-kampe nu uden mål. Og så et par stykker i Europa League, og et par stykker i FA-cupen, så 17 i alt, ikke? Han har et skud lige forbi stolpen. Han er alene igennem halvt dårlig vinkel, sparker lige på keeperen. Buonanotte rammer stolpen. Webster, kæmpe boldtab til sidst, der gør, at en af de store favoritter her i programmet får scoret sin første sæsonscore af Adama Traoré. Ja, det er en ekstremt mærkelig sæson for Brighton, det her. Og det, et eller andet sted er det lidt synd, fordi jeg kunne egentlig godt forestille mig, at vi også er sådan ved at sige farvel til det Serbien ned på sydkysten. Jeg tror, der kommer så meget trænerrotation nu her, at han vil komme i spil til en større udfordring, som han sikkert vil tage imod. Og det er lidt synd, hvis det er der, det ender. Men altså, det kan også være, at de ender med at vinde Europa League. Så er det jo fint nok alle sammen. Og de er jo stadigvæk, at de ligger nummer 9. Selvom det har været så enormt ustabilt, som det har været, så er de altså kun 3 point for den her 7. plads, der måske kan give noget Europa League. Men de har også et svært slutprogram. Jeg skal nok lade være med at læse det op, men det er svært. Jo, og så er der jo også nogle ting, altså, så vil det jo også være, fordi når vi kigger på Brightons trup, så er det jo ikke, altså, når man skifter så meget ud, som de Serbi han gør, så vil der jo komme nogle udfald i de enkelte kampe, og som Thomas også er inde på, der er ikke mange relationer, sådan, der er genkendelige på det her hold, altså der er virkelig stor udskiftning, og jeg synes faktisk, at den her gang, han måske også var lige frisk nok i forhold til sin startopstilling, altså de vil jo rigtig gerne, det ser vi jo efterhånden virkelig en trend, der er slået igennem i den her sæson i europæisk fodbold, hvor mange hold, der gerne vil bygge op i den her 3-2-opbygning, altså med 3 stoppere og så 2 seksere foran, og selvfølgelig meget inspireret af Guardiola og den måde, han gør det på i Manchester City. Og der er valgt de servicer til den her kamp også, fordi der jo så også var nogle udfordringer med skader, udover at han gerne ville rotere, så var der skader, og Gilmore var ude med karantæne. Så blev det så, sådan fra starten forsøgte han ligesom at sige, okay, men så lad os spille i den her 3-2-opbygning, og så have de her 5 spillere op på sidste linje, så det blev sådan en 3-2-5-formation, som jeg var inde på, rigtig mange hold gør. Det gør Aston Villa også i perioder af deres kampe. Vi ser også Arsenal gøre det i perioder af deres kampe. Men de forsvarer sig i en anden formation. Og for mig at se, så var udfordringen i den her kamp, og det havde Marco Silva fuldstændig styr på, det var, at når de så skulle forsvare Brighton, så kom de til at stå i den her
3-2-5-formation, altså som så skulle være, meningen var, det skulle blive til en tror jeg i hvert fald, til en sådan 5-3-2-formation. Men det lykkedes bare ikke rigtigt for dem at komme ned i den her formation, fordi Estupiñán blev fanget højt op i venstre, Lamptey blev fanget højt op i højre, og så havde du godt nok 5 spillere centralt, men det betød, at Fulhams to kanter, altså Wilson og Iwobi, fik jo rigtig meget plads, fordi der var ikke rigtig nogen spillere, der sådan naturligt kunne samle dem op. Og altså de 2 første mål kommer jo netop efter nogle af de her sekvenser, hvor de udnytter den plads, der er ude på siderne. Og Harry Wilson er jo bare en fantastisk lækker spiller, når han kommer ind i banen til det her venstre ben. Og tænk, hvis han havde fart. Altså, så tror jeg, så ville han nok måske stadig spille i Liverpool, eller også havde han spillet i, jeg vil næsten gå så langt som at sige, Manchester City en eller anden rolle, fordi han er virkelig, virkelig bare en dygtig afslutter med det her venstre ben, og dygtig til at komme ind i banen. Men vi ser jo også, han har jo i anden halvleg faktisk en friløber, som ender med at blive ikke en chance, fordi han kan simpelthen ikke løbe fra nogen. Og det er jo nok hans største udfordring, fordi er der plads til sådan en spiller? Jamen det er der i Fulham, og der gør han det bare rigtig, rigtig godt, når han holder sig skadesfri. Og målet er jo et godt eksempel på det, fordi man er jo ikke i tvivl om, den der skal han nok sparke ind, når den ligger til venstrebenet. Så jeg synes ikke, vi skal tage noget for Fulham. Jeg synes, Brighton valgte forkert, men jeg synes virkelig også, at Fulham på deres gode dage, der ser de bare solid ud, og så er det jo også en stor styrke for Fulham. Altså, hvis vi kigger på indskiftningerne, Tom Kearney kommer ind. Det er en solid spiller, rigtig, rigtig god championship-spiller, og også en OK Premier League-spiller. Willian, måske ved at være på efteråret i karrieren, lad os sige det sådan. Brøger kommer også ind, også positivt, og så selvfølgelig Adama Traoré, som du nævner. Reed kommer også ind, det er også en spiller, som gør det godt. Så jeg synes, det her Fulham-hold, de ser solide ud, og det var forskellen i den her kamp her, og det er jo interessant, hvor meget vi har rost Brighton. Altså Fulham er 4 point efter i tabellen, men jeg synes også, Thomas' pointe skal med. Det er også fordi, de har spillet Europa, og de er jo... Nu er Roma godt nok også rigtig godt kørende under det også, men altså, kan de slå Roma ud? Jamen, hvem ved? Kan de så vinde den her Europa League? Og det vil jo være, som jeg ser det, en meget større præstation, end at blive nummer 7 Premier League. Altså det med at vinde en titel, og en europæisk titel, det vil være fantastisk for de Serbi. Men jeg deler desværre også Thomas' bekymring. Jeg tror heller ikke, at Roberto Di Serbi er træner i Brighton, når den nye sæson bliver skudt i gang. Og så er det jo sådan... Når du nævner Brøger der, altså det er jo så også en typisk for Chelsea-sæson, det her med, at nu satser vi på, nu kan han komme til Fulham, og så kan han bare spille 90 minutter, og så kan han score 10 mål, og så kan han komme tilbage, og så bliver han fuldstændig blændende for os. Rodrigo Muniz, hvem er det? Altså Brøger, han får ingen spilletid, fordi Rodrigo Muniz, han er fantastisk. Nu har han scoret 5 mål i 5 kampe, og kommer ind med masser af fysik og noget hurtighed. Altså, det er jo Luis Duncan rykker rundt med det her, ikke? Så Raul Jimenez kan også ligesom nøjes med at være joker og indskifter og så videre. Og altså, det vil være en af sæsonens succeshistorier i Fulham, hvis han ligesom kan fastholde det her måske i slut på, lad os bare sige 8-9 mål. Altså, også når vi tænker på, at den her første Premier League-start, han har for Fulham. Altså, han kom jo til Fulham allerede i sommeren 21, så har faktisk været der i rigtig, rigtig lang tid at være med til at rykke dem op bag Mitrovic, score nogle mål på udløb til Middlesbrough. Og så får han sin første Premier League-start i starten af november hjemme mod Manchester United, og bliver knæskadet og forlader banen grædende. Et sådan meget gribende situation, som jeg tydeligt kan huske. Og nu er han tilbage igen, og nu baller han dem bare ind, og i rigtig godt samspil med Harry Wilson også. Ja, de gav bolden til hinanden ved mål 1 og 2 i kampen her, de to jo, så det går fint for Marco Silvas mænd, sejr over Manchester United i sidste uge, og nu Brighton i den her uge, men så vil jeg sige, jeg vil næsten sige, at det her det var kampen mellem 2 af de mest ustabile hold i Premier League. Jeg synes godt nok, det er, man ved ikke, hvad man får med Fulham, og i den grad heller ikke med Brighton lige nu. Brighton der er på 5 sejre i de sidste 21 kampe i Premier League, hvis man skærer kagen på den måde. Det kan man jo gøre, så det passer statistisk til det, man gerne vil fortælle. Men for Rodrigo Muniz, han kunne godt ligne Fulhams nye Mitrovic lige nu. Det er i hvert fald en god form, han har ramt. Og så får Brøger ikke noget spilletid, fordi nu skulle han ud og score mål for Chelsea, sagde du, Thomas. Det kan være en overgang til Brentford-Chelsea efter nederlag i 5 af de sidste 6. Så fik Brentford et enkelt point i den her hjemmekamp. Kunne godt have fået mere, jo det drømte de naturligvis om, da det var op med 2-1. Mads Roerslev, der scorede sit bare andet mål for Brentford, og så det her fremragende saksesparks mål, som vi også taler om i indledningen af programmet her, Johanne Wissa, der stod for det. Og det var der Brentford forventede 0-1 til 2-1, for så alligevel at tabe 2 point, kan man sige, til sidst, i hvert fald sådan som kampen udviklede sig. Hvordan føltes det her for
Brentford tænker I forhold til, hvordan kampen gik? Tabte, 2 tabte eller et vundet point? Må ikke. Altså, den er virkelig, virkelig svær, ikke? Fordi, og jeg synes også, at Thomas Frank i citaterne efter kampen også var sådan lidt, altså han var glad. Det er der slet ikke nogen tvivl om, og som man også noterer, altså alle de her skader, som han kæmper med, og de skal altså op mod Chelsea, som man siger. Altså, da vi rykkede op i Premier League, der vandt Chelsea Champions League. Det var sådan der, vi var, men det kan man selvfølgelig ikke bruge så meget, men det var stadigvæk et meget sjovt billede, han fik malet op. Og i første halvleg, der var Chelsea klart bedst, og Brentford kunne slet ikke få fat i det, og man tænkte, hvor mangler de bare alle de her spillere. Det er jo simpelthen også hele deres bagkæde, der er væk. Altså, det er ret vildt, ikke? Altså, Pinnock og Mi er ude, og Hickey og Henry på bakkerne er væk. Og så er det så Mads Roerslev og Rikke Jong, som der åbenbart ikke er nogen, der vil have, der bare bliver kørt rundt som sådan en eller anden lånespiller et eller andet sted. Og så i pausen, der kigger Thomas Frank på dem og siger, okay, nu har vi spillet 5-3-2. Her efter pausen, nu spiller vi 3-5-2. Og Mads og Sergio, eller hvad det er, han hedder ved Sergio til fornavn, I skal bare løbe ind i feltet hele tiden. Og det kunne Chelsea overhovedet ikke finde ud af. Og det var helt fantastisk, så godt de 2 backs, de spillede. Det må jeg bare sige. Altså, Mads Roerslev var blændende i anden halvleg. Og Rikke Jong, det er jo vildt, der ikke er nogen, der ligesom kan bruge ham, og at Manchester United nu, ja, altså det er jo så også der, hvor United er. Om nu er Luke Shaw tilbage, så behøver vi ikke Rikke Jong. Og så går der 2 kampe, og så er Shaw ude i 12 uger, og nu kunne de godt bruge Sergio Rikke Jong, i stedet for stakkels Victor Lindeløf, han skal rundt og spille vensterbak. Så ja, så det var helt fantastisk. Brentford rammer stolpen 2 gange, men Chelsea, altså Nicholas Jackson, en klassisk Jackson, jeg afdribber lige målmanden, og så jeg skal lige have styr på min krop, og så når Sanka ind på stregen og redder den her, ikke også? Cole Palmer brænder også en kæmpe chance med den der ene side, han sender forbi stolpen, som jeg også vil score på. Så det var sådan lidt, og XG var også meget lige, så jeg tænker, at Thomas Frank er godt tilfreds med, at de fik et point, fordi det har været en hård tid, ikke? Altså, de har tabt de 3 seneste kampe, vundet 1 af de sidste 6, og kun vundet 2 eller hentet 7 point i de sidste 14 kampe. Så alle point er meget velkomne i Brentford, og det her, det var et flot point, og en kamp, som også vil give Rikke Jong og Roerslev en hel masse, og selvfølgelig også Johan Wissa med det her fantastiske saksespark. Ja, og netop, jeg tror, følelsen vil være, som du godt beskriver, Thomas, vil være lidt svært at blive klog på for Brentford-spillerne, for jeg tror faktisk, at da kampen bliver fløjtet af, der tror jeg, de har følelsen af, at vi skulle have vundet den her kamp. Fordi altså, efter de kommer op på Wissas flotte mål, kommer op med 2-1, der har de jo mulighederne. Altså, de har jo også, Roerslev har jo det her fantastiske indlæg også, hvor man kan håbe, at det kan man også godt, man kan håbe, man kan måske godt forvente at få mere ud af den sekvens. Så de får lagt et pres faktisk på Chelsea. Men vi må også være ærlige at sige, at Chelsea får også skabt de her chancer, og jeg tror faktisk, det overraskede Thomas Frank rigtig meget, at Chelsea kom i den her 3-5-2-formation. Også, altså de simpelthen matchede Brentfords formation, og jeg tror, det er det, der gjorde, at første halvleg blev så svær for det her Brentford-hold, fordi den plads, de normalt får, det var nogle andre steder, pladsen den opstod, fordi nu var der pludselig nogle wingbacks, og der var 3 stopper og så videre, så de der tidlige bolde op til Tony og Wissa, de blev ikke farlige på samme måde, fordi der var Chelsea, de var en mand i overtal. De 2 wingbacks, dem kunne de lukke ned relativt nemt, og så det her med, at de spillede 3 mod 3 ind centralt. Det synes jeg var godt set af Pochettino, og det havde jo været et fuldstændig forrygende mål, det han skulle have lavet, Nicholas Jackson, da han netop afdribler flækken og bare skal sparke den imod, fordi den bold også fra Enzo Fernandes, altså det er jo fantastisk lavet, den måde han lige dæmper den på, spiller den videre første gang, og jo perfekt sat op af Pochettino med det angreb, og så har man så en Nicholas Jackson, som jo selvfølgelig så brænder den, og så bagefter så scorer han så et ganske fint mål. Det er jo nok historien om Nicholas Jackson, i hvert fald indtil videre i Chelsea. Så i en meget lige kamp, men jeg vil godt nok også, altså jeg vil sige, hvis der skulle have været en vinder, så skulle det have været Chelsea, fordi som du siger, Thomas, de har bare de største chancer. Men som kampen udvikler sig, så kunne det lige så godt have været Brentford. Så det ender jo med at blive sådan en virkelig, virkelig mærkelig fodboldkamp, det her. Og, fed fodboldkamp. Mega fed fodboldkamp, og jo også for Brentfords vedkommende, som du siger, jamen, altså 2-2 mod Chelsea, det er stadig et godt resultat, fordi Chelsea er, uagtet deres nuværende form, så er det jo en stor klub. Ja, så skal vi også tænke på, at Ivan Toney faktisk ikke spiller nogen særlig god kamp, og han er jo ligesom nøglen på det hold, mens Johan Wissa, han var jo her der alle vegne. Altså, jeg tror, han har 3 saksesparksforsøg i den her kamp. Et rigtig godt, og så et, der totalt kikser, og så det her fuldstændig blændende, hvorefter han så taber bolden i hele opspillet til Chelseas udligning, som så også kræver, at Flækken han ikke kan holde ordentligt på et langskud og taber den over baglinjen og så videre.
Jeg kom til at tænke på det her med Johan Wissa, som det var en historie, der dukkede op i forbindelse med de afrikanske mesterskaber, hvor han jo var nede og spille for Congo. Og en historie, jeg aldrig har hørt før, som jeg bare synes, at man bare skal have med ham, når man ligesom ser ham løbe rundt og være sådan meget flagrende fodboldspiller og ikke score på halvdelen af de chancer, man synes, han skal score på. Og så laver han så sådan et saksespark her. Men da Brentford, de ville købe ham i sommeren 21, efter de rykkede op. Han spiller nede i Lorient og har scoret 27 mål i 128 kampe, 24 år gammel, stort potentiale, hurtig spiller. Der er han jo udsat for en frygtelig oplevelse, som blev fortalt i forbindelse med de afrikanske mesterskaber. Der er sket det nede i Frankrig. En stakkels kvinde har aborteret et barn meget, meget sent i graviditeten, og tør ikke fortælle sin mand om det. Så hun går på jagt efter et barn, hun kan erstatte det barn med, som hun har mistet. Og Johan Wissa er lige blevet far og har en lille barn, og hun går op og banker på hans dør og udgiver sig for Lorient-fan og vil have hans autograf og så videre, for lige at se, om det er rigtigt nok med det barn, og det er det. Og så kommer hun tilbage om aftenen og banker på igen, og så har hun en sprayflaske med noget syrevæske, som hun så sprøjter i ansigtet af Wissa og forsøger at stjæle hans barn. Men han er i stand til at kæmpe imod, så det lykkes ikke for hende. Og han bliver jo ramt, og der er nogle billeder der fra sommeren 2021, hvor han er ved at skifte til Brentford, hvor du ligesom kan se de her ar, han har nede af kinden, og han bliver ramt i øjet, og kræver noget operation og så videre. For det er også derfor, det var et stykke tid, før Brentford henter ham, fordi man skal være sikker på, at han kommer sig over det her. Og dagen efter, der angriber kvinden så en anden kvinde, og den her gang, der sprøjter hun rigtig meget af det her syre, og den her kvinde bliver virkelig alvorligt skadet, og hun kidnapper også hendes lille pige. Men heldigvis opdager politiet, hvad der foregår, og får reddet det her lille barn i løbet af et par dage, og hun er utvivlsomt buret inde på en sindssygeanstalt lige nu. Men ja, det var bare en historie, der blev fortalt op til de afrikanske mesterskaber, så jeg bare sådan, ja, jeg kunne ikke lade være med at tænke på det, da jeg så ham lave det der fuldstændig vanvittige saksespark, selvom der overhovedet ikke er nogen forbindelse mellem de to ting, så nu har jeg også hørt historien. Ja, det er jo meget godt at vide, hvor folk kommer fra, eller hvad de har med i bagagen, og så videre. Nu, det har jo også en helt nylig oplevelse, rent faktisk, for Wissa her. Det er jo det er da en forfærdelig historie, men ja, på en eller anden måde endte den jo så godt, som den så kunne, når sådan noget sker her. Så, og nu nyder han sin fodbold der, og laver det her mål, og siger jo meget sympatisk kommentar også efterfølgende, at jamen, jeg prøvede nogle gange at lave det der saks, ikke, og så lykkedes det, og det var et mål til fans af fodbold. Altså det er en meget fed tilgang at have til sit spil, at man også godt vil begejstre, og så kan det godt være, at han skal sparke nogle flere af sine forsøg ind, Wissa, men ja, nu er der i hvert fald også altid have den der hjerteskærende historie, virkeligheden i baghovedet. Puha. Så skal man lige videre herfra. Det var Mads Rorslev, jeg lige havde noteret mig, at jeg synes næsten bare, at vi skal sige noget mere om ham nu. Pønt, du havde de store roser fremme. Han bliver også kåret til kampens spiller nogle steder, kan jeg se. Altså, er det noget af det bedste, vi har set fra Rorslev? Rasmus, det kan du måske også tale om her i Brentford, både i den her kamp, og måske også sådan i den her periode, hvor der er jo lidt skader og lidt muligheder altså, for at arbejde sig ind på det her hold. Jamen, altså, nu får han jo scoret, og derfor så bliver præstationen måske lige et nyk bedre, fordi han kommer ind og er afgørende på den måde, men jeg synes jo, at det var en klassisk Rorslev-kamp. Altså, han er jo bare enormt solid, Mads Rorslev, og han er virkelig til at stole på. Han er fuldstændig klar over, hvad kan jeg, og hvad kan jeg ikke. Og især det sidste er ret afgørende for en fodboldspiller, at man er i stand til at vurdere, hvor er mine begrænsninger henne. Og det kan jo godt komme til at lyde som sådan en kritik af Mads Rorslev, men det er faktisk det modsatte, der er tilfælde. Altså det handler om, at der er rigtig mange spillere, som forsøger nogle ting, hvor de får lagt deres spil op på et for højt niveau, og ikke kan være med osv. Altså Mads Rorslev, han er så dygtig til at vurdere, hvad er det, jeg kan byde ind med. Og det er netop at være rigtig, rigtig dygtig til at forsvare, og være rigtig dygtig til at vurdere, hvornår er det, hvornår skal jeg gå med i Brentfords offensiv, og hvornår skal jeg holde lidt igen. Og der får han jo ofte nogle lidt restriktive opgaver, havde han sagt for Thomas Frank, forstået på den måde, at han jo ikke er den spiller, man helst vil have med i feltet. Altså der taler man jo netop om, Rorslev skal holde lidt igen, og så har du typisk det kan være Rico Henry, eller nu Reguilon, som er den her offensiv spiller i venstre side. Men som Pønt var inde på, så i pausen blev han jo sluppet fri, og fik at vide, jamen du skal komme i feltet i dag.
Og så byder han så ind med et mål. Jeg tror ikke, han kommer til at score hver gang fra nu af. Men jeg synes jo et eller andet sted, at Mads Roerslev efterhånden godt kunne drømme om at måske få chancen for at komme med i en landsholdssamling. Det er ikke sikkert, at han kommer til at spille. Men jeg synes da, at når man spiller fast i Premier League, det er altså blevet til 23 kampe i den her sæson, og jeg er med på, det er ikke alle sammen, der får start, men han bliver jo ofte valgt i de såkaldte store kampe. Og der kommer jo også en slutrunde, og der kommer også en tid efter slutrunden, hvor Danmark vil være i kampe, hvor man jo møder mandskaber, som er bedre end det danske hold spiller for spiller. Og der kunne jeg da godt se, at Mads Roerslev kunne få en rolle, især hvis Kasper Hjulmand vælger at holde fast i at spille med wingbacks, fordi han er god til at løse den her wingback, og jeg synes, det var herligt at se, at han fik scoret, og det var så ærgerligt, at han ikke også fik krydret det med assist, men han gjorde i hvert fald, hvad han kunne, og så havde det jo været en helt vild præstation, hvis det både havde været mål og assist. Jeg tror, hvis man går tilbage og lytter til vores optakt til Premier League-sæsonen, der tror jeg, der var en af os, der sagde, at Mads Roerslev, han får nok ikke ret meget spilletid. Det bliver svært for ham i den her sæson. Og det var ikke Rasmus, der sagde det. Det var Adam. Uvidende vært. Og der har han jo, altså det er så flot. Altså det der, altså, du har fuldstændig ret i at ligesom kende sit eget spil så præcist, og have en manager, der også kender det så præcist. Og så er jeg jo vild med, at du kalder det for en klassisk Mads Roerslev-kamp, ikke? Når han buller ind i feltet og scorer mål, og Reguilón kan vise sig at være en blinde lejeaftale, de har fået lavet der, fordi altså, han spiller jo også for ligesom at få fastholdt sig selv i fodboldens verden på et højt niveau, og det synes jeg, at han beviser i en grad, som man tænker, der må der være nogen, der er interesseret i den her spiller, fordi jeg synes godt nok også, at han var god. Og det mål, som Roerslev scorer, er jo også, fordi Reguilón kommer ud af ingenting, og fuldstændig fixerer det her Chelsea-forsvar, der slet ikke har set ham. Og så kommer han ind og får lige prikket til bolden, og så ender den så ved Roerslev, der modigt går imellem to spillere og får sparket den ind, ikke? Og Reguilón har også det her fantastiske hovedstød, der tager foden af stolpen, og ja, men det var fantastisk bakspil af Brentford i den her kamp. Og Chelsea-bakkerne var ikke lige så gode. Det var de ikke, nej. Det fik ikke slikket sårene specielt godt, kan man sige, Chelsea efter Liga Cup-finale nederlaget mod Liverpool i forrige uge. De havde nok drømt om at tage her til G-Tech Community Stadium og vinde. Men plusser i bogen for Roerslev, for Brentford, kan vi sige, og så ikke så mange plusser til Chelsea her på Mauricio Pochettinos fødselsdag. Oven i købet. Til gengæld fans, der har vendt sig imod Pochettino. Der er et stykke arbejde at skulle gøre der i Chelsea. West Ham er kommet i gang igen. Sidste mandag, der vandt de 4-2 over netop Brentford. Denne lørdag 3-1 hos Everton. Ja, så kan man sige, så går det jo sådan set, som det plejer. Når Moyes sidder lidt yderligt, så får han sit hold til at spille bedre, og så rykker han længere ind på sædet igen. Her vandt han altså på sin gamle hjemmebane, David Moyes, på Goodison. Everton fik ellers sit første straffespark i den her sæson. Vi talte om det for et par uger siden. Nu kom det endelig, og så brændte Beto. Så 0-0 ved pausen, og så alle 4 scoringer. Altså i anden halvleg, de 2 sidste jo til allersidst tillægstids scoringer til West Ham. Det her fantastiske mål med ydersiden af Thomas Souček, som vi faktisk ikke fik nævnt, tror jeg ikke, op i indledningen, da vi snakkede om rundens bedste scoringer. Det var jo også en kandidat sammen med Wizards til, det var i hvert fald et virkelig flot mål. Efter et tungt Everton-pres, jo ellers, så er det West Ham, der afgør det. Er det bare et bundholdslod, at Everton taber den her kamp, eller hvordan kan det bedst forklares? Ja, altså, der er jo, som der jo altid er, så er der jo et element af kvalitet, og det må Everton jo også sande, at jeg synes jo egentlig, de gør nok til at kan vinde den her kamp, og det er jo, når man kigger på resultatet, og når man sidder om 2 måneder og kigger tilbage på den kamp, og siger, sikker sejr til West Ham, så er det jo vigtigt lige at huske kampens forløb, og det med i mente, fordi jeg synes faktisk, Everton så god ud, altså jeg synes, de så rigtig stærke ud, jeg synes, den her defensive organisation, den kender vi jo under Sean Dyche. Men jeg synes også, der begynder at være nogle ting i forhold til det offensive. Altså McNeil, synes jeg igen, byder ind med noget. Han brænder så desværre også en rigtig stor chance, men kommer med noget. Harrison på den anden side, det ser positivt ud. Den her midtbane med Onana og Garner inden centralt, den synes jeg også, der er noget potentiale i. Og udover at han jo laver et rigtig, rigtig flot assist, James Garner, så fylder han meget på den her midtbane. Der er en god stopper med det her kæmpe store talent i Branthwaite på 21, og så rutineret James Tarkowski på 31 ved siden af. To backs, nu er det så Godfrey, der spiller højre back, men løser det jo okay. Mykolenko, som også kommer med rigtig meget power. Jeg synes, der er ingredienserne til at blive op for Everton. Og
havde det nu været på andre tidspunkter af en sæson, enten den her eller sidste, så tror jeg, at jeg vil være mere bekymret og sige, sådan en kamp her må de ikke tabe. Men jeg er egentlig ret fortrøstningsfuld. Altså, den her præstation var god, og de skal nok få point. Og det er jo heller ikke, fordi West Ham jo skaber et hav af chancer. Det er jo en lille smule tilfældigt, kan man næsten sige, at de kommer tilbage i kampen. Og så ved jeg godt, at Souček, det er jo fremragende sparket ind, men lidt ligesom vi talte med Rashford, det er jo ikke sådan en, hvor man taler om, der fik man da skabt en kæmpe stor chance, og den skulle man bare score på. Det er et fint indlæg af Kudus, men bliver vel i virkeligheden lidt for langt, og han skal tilbage og hente bolden, og så klapper han jo bare over et langt hjørne. Og så et flot mål af Alvarez at lukke på. Altså, det synes jeg også, man skal have med. Det er et rigtig godt løb, og det er en virkelig, virkelig flabet afslutning, som jo også vidner om den tekniske kvalitet, han har. Så for West Ham var det positivt, men det synes jeg egentlig også, det var for Everton langt hen ad vejen. Og som sagt, bekymringen er ikke så stor nu. Ved jeg godt, der er de her sager, der lige skal helt afsluttes, og vi må se, hvor mange point det ender med, de står med. Altså både hvor mange de laver, men også hvor mange de får fratrukket, inden sæsonen er færdig. Og lige nu, selvom jeg synes, Luton har haft den her opblomstring, og jo ser mere spændende ud, end jeg havde regnet med, så hvis vi fjerner de der sager, det ved jeg godt, det kan vi ikke, men vi er jo nødt til at prøve at bare være lidt sådan sportsligt relevante, og kigger på at sige, jamen 5 point ned til Luton. Jeg ved godt, Luton har en kamp i hånden, det er den her mod Bournemouth, som blev afbrudt. Selv hvis de vinder den Luton, så tror jeg stadigvæk, Everton de ender over Luton i tabellen, og så må vi så se, hvor mange point de kommer til at miste. Ja, de skal mødes den 4. maj i tredje sidste runde, så må vi da håbe, at regnskabet er gjort op, og de minuspoint, der eventuelt måtte skulle afleveres, er blevet afleveret. Det var jo en sjov kamp, og jeg kan godt forstå Sean Dyche, der efter kampen siger, how we are not scoring more goals is just bizarre. Det er det jo. Altså, Areola er fremragende i den her kamp. Han tager straffesparket fra Beto, men det er også den der McNeil-flugter fra 3 meter, som man jo bare nærmest griber. Så man får lige det perfekte sted. Det her Beto-skud, der bliver rettet af, som han når bagover og får slået forbi stolpen. Altså, det er nogle rigtig, rigtig store redninger, som han leverer. Så og jeg vil sige, Evertons problem er også, at de rammer en svær periode nu, ikke fordi det var en nem kamp, men det var trods alt en hjemmekamp mod Liverpool. Den er blevet udsat på grund af FA-cupen. Så nu har de Manchester United ude, Bournemouth ude, Newcastle ude, før de så har en hjemmekamp igen. Så den er så mod Burnley, og det er den 6. april. Altså det er en hel måned uden hjemmekamp, de skal igennem nu. Medmindre Liverpool-kampen bliver smidt ind et eller andet sted, hvis man synes, man kan finde plads til den i programmet. Så heldigvis for Everton har Luton lidt den samme situation, hvor de også bare har en bunke kampe, som er på udebane. De har Crystal Palace ude, så har de den udsatte kamp mod Bournemouth, den kommer her i næste midtuge. Så har de Nottingham Forest hjemme. Det er jo 3 kampe, hvor Luton jo godt kan få 1, 2, 5, 4 point. Altså, så har de så Tottenham og Arsenal ude i de næste 2. Det bliver lidt svært. Og så har de Bournemouth på hjemmebane, hvor Everton så skal spille mod Burnley. Så altså, Luton har rigtig, rigtig mange kampe. Everton har ikke så mange kampe, så det kan sagtens tænkes, at Everton falder ned under igen, og så må vi så se, om der kommer en eller anden rekyl i forhold til, at de får nogle flere point. Jeg har en eller anden fornemmelse af, at de får 4 minuspoint, fordi så passer det med de 10, som de fik oprindeligt. Men I don't know. Og skal vi så også lige notere os i forhold til den fantastiske David Moyes, der gør det igen. Taber 3 kampe i træk med samlet 0-11, og nu har han så vundet 2 med 7-3. De 2 sejre, Paquetá er tilbage. Det betyder noget for holdet, og skal vi så også lige glæde os over, at Calvin Phillips er tilbage efter en karantæne, sad på bænken, men kom ind og spillede anden halvdel af anden halvleg, og var dermed med til at få sin første sejr i en West Ham, tror jeg. Der stod altså 1-1, da han kom ind, og han forærede der ikke nogen mål væk, så på den måde var det også fremskridt for stakkels Calvin Phillips. Og så igen bare James Ward-Prowse, altså det her med at have den der fod, han har. Altså, fordi det er jo også, når det ikke lige kører, det gjorde det ikke for West Ham, altså hvordan skulle de komme tilbage i den her kamp efter det her meget, meget flotte mål af Beto? Jamen, så er det jo bare en kæmpe kvalitet, at du har den der fod på de her standardsituationer. Og så er der jo også en udfordring, altså jeg synes egentlig, Beto gør det ret godt. Jeg er egentlig ret begejstret for ham, men det er jo også set i lyset af, at Dominic Calvert-Lewin jo slet ikke kan score mål. Nu er vi oppe på 21 kampe, 2 oplæg, 0 mål i de 21 kampe. Og det er jo voldsomt bekymrende, fordi tænk, hvis Everton kunne gå ind til de her afgørende kampe, og faktisk både have Beto som den der virkelig
det der kraftværk op foran, og så have Calvert-Lewin i den der rolle, som Doucouré lidt har. Altså ligge rundt omkring ham og kan løbe rundt omkring ham. Altså en Calvert-Lewin i topform, det vil jo være fantastisk for Sean Dyche at have de to til rådighed. Men lad os håbe, at Calvert-Lewin får hul på bylden snart, fordi det er der altså i den grad brug for, hvis Everton skal blive op. Men som sagt, så tror jeg stadigvæk på dem. Og igen, så ved vi jo ikke med alt det her kaos med de her point. Nej, men det kunne godt tyde på, at det er Everton, Nottingham Forest og Luton, ikke? Vi kigger meget på de tre, men Brentford stadigvæk ikke i noget nær sikkerhed, men det er der omkring, ikke? Vi leder efter den sidste nedrykker jo, hvor vi ikke har så stor tro på Burnley og Sheffield United mere. Det blev en underholdende kamp, den her, med en vild afslutning også. Jeg havde faktisk også netop skrevet Lucas Paquetá lige på mine noter her, Pønt, så godt du nævner ham også. Jeg ved godt, han var faktisk gået ud, da de scorede de to sidste, men en vigtig spiller for West Ham at have tilbage i hvert fald, og måske var det bizart, at Everton ikke vandt. Moyes var i hvert fald inde på os, der med, vi havde en rigtig god målmand i dag, og det var nok ikke en 3-1-kamp, men det var det så, og gode 3 point til Hammers. Og så kan vi jo tage netop Luton, der ligger der omkring Everton også, som jo så den her gang tabte. Luton var i sen lørdagsaktion, og det var imod Aston Villa. 2-3, virkelig underholdende kamp igen. Dem var der faktisk mange af i den her spillerunde i Premier League. Ollie Watkins viste nok en gang forrygende form. Målfarlig her med Villas 2 første scoringer, og oppe på 16 i Premier League nu. Luton, der så igen viser modstandskraft og kommer tilbage fra 0-2 til 2-2, og så alligevel står man altså tomhændet til allersidst. Vi fik den her scenescoring, endnu en kamp afgør på en scenescoring af Diaby, der fandt Lucas Digne, og så løb han og Aston Villa med det hele. Hvis skyld var det, at det her opgør det alligevel lige tippede Aston Villas vej? Jamen, det er jo et spørgsmål om kvalitet, kan man sige, og også at Luton jo, og det glemmer man jo lidt, fordi det er jo bare Luton, men de er jo sindssygt ramt af skader lige nu. Altså virkelig, virkelig. Altså, Osho er ude af centerforsvaret. Tom Lockyer, som jo er deres anfører, er selvfølgelig også ude. Mads Juhl Andersen, som vi havde store forventninger til, han er også ude. Og så har vi Bell, der spiller 5 minutter af kampen, og så udgår han også. Og det var et sats, det var helt klart et sats af Rob Edwards, det her, fordi han holdt jo kun en halv time mod City, da han kunne mærke noget. Og så nu vi prøver ham, ikke? Og så gik det 5 minutter. Så nu er de 4 midtstopper ude, og Alfie Doughty skal ned og spille centerforsvar. Så mangler de Lokonga på midtbanen, som også har været rigtig, rigtig god, og så mangler de helt vildt Adebayo op på toppen til at lave alt det her ravage i luftspillet. Men alligevel, og altså, de spiller jo elendigt de første. Altså, Villa er klart bedst. Og jeg sidder jo sådan med min computer på skødet og skriver sådan lidt ting ned undervejs, og så skriver jeg i pausen, klasseforskel. Luton er ved at brænde ud. Skudstatistikken hedder 0,6 på mål, for eksempel. Altså, Luton har en XG på 0,13. De har intet overhovedet at komme med den spacerer Aston Villa hjem. Nej, det gør de ikke. Fordi man glemmer, at det er på Kenilworth, og man glemmer, at det her Luton-hold har det, som både Sheffield United og Burnley mangler. Altså, Sheffield United er simpelthen bare for dårlige. Burnley, det har vi snakket, har haft det her uheld med deres kampprogram, der gør, at de kommer rigtig dårligt ind i sæsonen, har haft for mange indkøb, de har skulle finde plads til. Kompagni har sat sig forkert på nogle spillere, det vender vi tilbage til. Luton har bare ramt den. På trods af alle de Tom Lockyer og alle de her ting, som har gået dem imod, så bliver de bare ved, selv mod Aston Villa, som de bare får slået fuldstændig. Altså, Aston Villa, de ved ikke, hvad der rammer dem. For det bliver ved med at komme ind, og Emiliano Martinez bliver ved med at gå ud og plukke de der bolde ned, og man tænker, hvor mangler de bare det Bayo, der lige kan komme ind, og bare lige med en enkelt albue, og bare sådan lige. Men så begynder de at få lagt boldene rigtigt, og få lagt dem 2 meter længere ude. Og så i løbet af 6 minutter, så er de udlignet til 2-2. Men de har også brugt mange kræfter på at komme derop. Og så er det så, at Aston Villa jo så får scoret til 3-2 sidst. Og man har jo sådan den der fornemmelse af, det her, det har vi set før, har vi ikke det? Jo, det har vi, men og jeg sad og kiggede på det i går, og faktisk så, altså Luton har tabt 4 point på sene scoringer. De har tabt 6 point, og så har de vundet 2. Og dem vi selvfølgelig husker allerbedst, det er hjemmekamp mod Liverpool, hvor Luis Diaz han scorer
i 95, og så er det 4-3 nederlaget til Arsenal, hvor Declan Rice han scorer i 97. Men de henter altså også nogle point på udebane mod Nottingham Forest og Burnley, hvor først er det Bayo, og så Morris scorer, udligner meget, meget sent. Og så den her linje i 89, som jo så ikke engang går ind i overtiden, kan vi sige, så den tæller ikke rigtigt. Men hvis vi nu tæller det med alligevel og siger med 5 minutter igen og så videre, så er det altså 4 point, de har tabt. Så hvis de havde vundet dem, jamen, så er de ligget side om side med Everton nu, som jo så egentlig burde måske have 6 point længere, hvis de havde kunne finde ud af deres regnskab, og der var styr på de der ting. Så men jeg håber helt vildt, at Luton det bliver. Jeg synes virkelig, de har fortjent det. Fordi at man kan spille så dårligt, og så bare komme ud, og så bare blive blæst på sådan en lørdag. Tænk at sidde på Kenilworth Road sådan en lørdag aften. Det kunne være sjovt. Det gad jeg godt. Jo, og det er jo det var jo, kunne godt minde en del også om den kamp, vi så i FA Cup mod Manchester City, altså hvor de jo bliver fuldstændig spillet ud af banen, og man tænker, jamen, de hører jo ikke engang til i League 20, det hold der. Altså, de kan slet ikke være med. Og så fuldstændig forunderligt kommer de tilbage, og pludselig står den 2-3 mod City, og så gik Haaland så lige yderligere mål amok, og så var den kamp ligesom lukket. Og det var også det der tilfælde her, fordi som du ganske rigtigt siger, Thomas, altså den her chance blandt andet, som Morgan Rogers har i slutningen af første halvleg, altså Ramsey har også en, altså de skal jo føre 4-0 ved pausen, Aston Villa. Men det gør de ikke, og det er jo også dårligt og skidt af Aston Villa, at de så ikke er i stand til at få lukket den kamp her, fordi det der 3-0-mål, det ligger jo sådan lidt og lurer. Kan de score det, jamen så er den her kamp lukket. Men det får de ikke gjort, og det er jo, som du siger, Thomas, da Chong reducerer til 1-2, der er man jo ikke i tvivl om, de skal nok komme på 2-2. Og om de så kan holde det vil så vise, og det er jo også det, som jeg tænker, Rob Edwards må stå tilbage med og tænke, jamen kan vi ikke blive ved med at spille så desperat, som vi gjorde i den her periode? Altså hvorfor ender vi med at blive trykket så langt tilbage? Men det handler jo også om, at Aston Villa jo godt ved, nu er det dem, der bliver desperate, og så hjælper det jo også, at man kan sætte, nu var det ikke den bedste kamp, han havde, Zaniolo, men det, hvor var han dårlig. Han havde det svært, ikke? Hold nu, det er ikke... De der 10 minutter var simpelthen alt, hvad jeg kunne frygte på forhånd, da jeg så, at Aston Villa, de hentede Zaniolo. Nej, hvor var han dårlig. Det var simpelthen så... Jeg har lyst til at bruge ordet ynkeligt. Det er ikke dem, han skal smide på hans YouTube-compilation. Det er du ret i. Men så kommer Diaby ind, og Luca Digne kommer ind. Og de kommer til at være voldsomt afgørende. Og det er jo også et kæmpe privilegie at kan sætte Diaby ind efter 79 med den fart, han har, og de færdigheder, han har. Og så selvfølgelig Luca Digne, som vi jo ved er en klassebak. Godt nok ikke så meget en målscorende bak, men kommer så flot i feltet og får scoret. Så altså, det var jo i bund og grund fuldt fortjent, at Aston Villa vandt den her kamp, baseret på især første halvleg. Men det er jo sådan, det er. Altså en fodboldkamp var jo der er 2 halvleg i en fodboldkamp, og det er jo helt okay, at Luton kommer tilbage, og jeg havde da også ondt af Luton, fordi jeg tænkte, det havde godt nok været flot, hvis de havde kæmpet sig tilbage før. Det må også være en mærkelig følelse inde på banen, at føle i første halvleg, vi kan jo slet ikke være med her, fordi det var jo den følelse, og så ved jeg godt, som du siger, Thomas, der var alle de skader, men hold op, hvor blev de splittet i første halvleg, og så i anden halvleg kommer de gud hjælpe med tilbage. Så. Men klasse Aston Villa, og de har også brug for pointene, fordi, som vi talte om, Tottenham vil også gerne have den der 4. plads, og der bliver kamp om, hvor Aston Villa har et ret svært kampprogram, men kan også have en stor indflydelse på mesterskabet, fordi de har jo mange af de her hold, der ligger op og kæmper om mesterskabet. Og de ser bare rigtig gode, når de rammer deres topniveau, og det gjorde de i første halvleg, og der skulle de selvfølgelig have lukket kampen. Ja, så bliver det, altså som nævnt, altså her, nu har vi en uge, altså lørdag, Crystal Palace Luton, onsdag Bournemouth Luton, og så lørdag Luton Nottingham Forest. Det er 3 virkelig, virkelig vigtige kampe, og så er det jo selvfølgelig utrolig ærgerligt, at deres skadesliste er så lang, som der er. Nu må det sige, Lokonga kan sandsynligvis nå at komme tilbage, men ellers så ved jeg ikke lige, hvordan det ligger med de der centerforsvar, om de skal have en eller anden japaner, der egentlig er højre bak, som de har købt i St. Truiden her i januar, om han skal ned og spille center og forsvar, eller hvad de gør. Men det skal nok fungere alligevel. Det håber jeg i hvert fald. Hashioka. Ja. Godt navn. Ja. Godt navn. Og de er gode, Aston Villa, og de skal i aktion igen på torsdag ude mod Ajax, ja, i Conference League selvfølgelig, Aston Villa, så der skal de jo se, om de kan fortsætte også med den her fine form, som de kører i Premier League. Lige nu, jeg sidder sådan og hæpper hver gang på Dolly Watkins mål eller assist. Det kunne være virkelig bladret, hvis han ender med både at være oppe i Premier League topscorer og topper assistlisten i den her sæson. Ikke? Der er ikke noget, der står i vejen for det lige nu. Han spiller bare på ren selvtillid og er bare lynende skarp og giftig i alle situationer, nærmest hver gang han får bolden i nærheden af modstandernes mål, den gode Watkins. Kort på rundens sidste kamp, Burnley Bournemouth 0-2. Jakob Brun Larsen
med fra start her, tæt på at score. Philip Billing, der kom ind og var med til at køre kampen hjem, og så er han i hus, kan man jo så sige, for Iraolas mandskab. Burnley er bras, Bournemouth er bedre. Noget ud over det at tage med fra denne kamp? Du har jo ret i forhold til resultatet, men altså, den der første halvleg for Burnley, jeg vil faktisk godt gå så langt som at sige, det er den bedste første halvleg, bedste halvleg, de har spillet i Premier League. Jeg er med på, det er også det er trods alt ikke Manchester City, der står på den anden side, men jeg synes, det var helt vildt opløftende, det jeg så for Burnley i første halvleg. Altså, den her spillestil, som de jo slet ikke har været i stand til at vise i Premier League, det er i hvert fald meget få kampe, vi har set Burnley spille på den her måde. De var utrolig dominerende på bolden, laver så en kæmpe fejl. Altså, vi må sige, Darrell O'Shea, han havde en rigtig svær eftermiddag. Det er jo håbløst dårligt forsvarsspil, både i forhold til den første, den overhovedet bliver farlig, at han overhovedet tillader Kluivert der kommer på bolden, og så falder han selvfølgelig for den her sparkfinte, og så må stakkels Trafford endnu en gang ind og hente bolden ind i netmaskerne. Men udover det, så leverede de jo en fremragende første halvleg. Problemet er, at de får ikke scoret på de chancer, og det er jo meget sigende og meget godt billede. Det her Jakob Bruun Larsen frispark, som jo er fremragende, og så Gud hjælp med, om Neto han ikke kommer tilbage og får hentet den der bold. Og da man så den der goal line decision, det er jo, altså vi snakker jo 2 centimeter, så er den bold i mål, ikke? Altså så, det var bare Burnley sæson i en nødskal, men jeg var virkelig glad for præstationen, og jeg håber helt vildt, at Vincent Kompany, han bliver i Burnley, rykker dem op igen og viser, at nu har han gjort dem klar til at spille Premier League. Og så må de tage den der sæson i Championship, men de skal jo spille på den måde her. Det er jo den måde, Burnley skal spille på, fordi jeg synes virkelig, det var opløftende at se den første halvleg, men det er jo også bare meget sigende, at det så ender med, efter en fremragende første halvleg, de bag 1-0. Og så får Bournemouth så også løftet sig i anden halvleg og spiller bedre. Burnley falder i niveau, og især synes jeg, da Jakob Bruun Larsen blev taget ud, så faldt de yderligere niveau. Og så ender det med, at de så tilbage og har tabt endnu en kamp, og mister formentlig også noget selvtillid på det. Men jeg håber virkelig, at de kan få noget selvtillid i, at de faktisk leverede en rigtig, rigtig god præstation på spillet med bolden. Og jeg synes, den her 4-4-2-formation fungerede rigtig, rigtig godt i forhold til, at de var fleksible. De var rigtig, rigtig sikre i deres boldomgang. Og Fofana, det kan da godt vise sig at blive løsning for Chelsea på længere sigt. Jeg synes, han er spændende. Jeg synes, han er rigtig spændende. Han er altså kun 21. Og det her samarbejde med Roberto op foran, det synes jeg også, der er nogle perspektiver i. Det bliver så nok kun til sommer, og så må vi se, hvor Fofana han skal spille hen efter sommerferien. Ja, nu ser vi jo ikke Burnley træne på daglig basis overhovedet, men når man ser sådan en kamp her, så må man bare tænke, hvorfor spiller han ikke noget mere med Jakob Bruun Larsen? Enig. Altså, det var hans 5. kamp fra start i sæsonen. Burnley, de har vundet 3 kampe i Premier League. De 2 af de kampe, de har vundet, det har været med Jakob Bruun Larsen fra start. Og her igen, altså han er jo virkelig en vigtig spiller i den offensiv. Og som du siger, da han bliver skiftet ud, så er de bare væk. Så sker der ikke mere af den kamp. Så det er et kæmpe mysterium, og jeg vil da virkelig være forundret, hvis han ikke starter ind i næste kamp igen. Og så har de er jo vanvittigt uheldige, hvis vi tager de sidste 10 minutter af første halvleg. Der bør Jakob Bruun Larsen eller kan score 2 gange, og Bournemouth kunne sagtens have fået vist 2 mand ud. Ja. Og det sker ikke. Vi har den her situation. Fofana bliver stukket fri i mål, man kommer ud og blokerer godt, og så ender den foran Jakob Bruun Larsen, som jo har et helt mål at sparke bolden ind i. Det eneste problem det er, at Adam Smith, han står sådan 5 meter foran ham. Han skal bare sparke forbi ham. Men det kan han ikke. Og det er jo selvfølgelig, det vil han være grotesk irriteret over, at han ikke kunne, for det vil han jo kunne 9 gange ud af 10. Han kunne bare ikke her. Så har vi den der Kluivert der. Altså ham der Kluivert, han er en bølle. Det er han, Thomas. Ja. Jo, det er han nemlig. Ja, han er ikke en af mine favoritspillere. Han laver simpelthen for mange af de der svinstreger. Og det er, vi snakker jo 6-7 gange nu i sæsonen, at der har været de der. Ja, det er helt vildt, han kun får gul for den. Fordi altså, det er vildt, at Colin han kan spille videre også, fordi du kan jo brække benet på den der, stemple ned sådan lige over anklen på sådan en standfod der, som han gør. Og så får de det frispark, som du så flot beskriver. Jakob Bruun sparker godt. Neto redder helt fantastisk. Vitinho har et indlæg over, som han skal lade gå, for han er meget bedre placeret. Og så Semenyo i det der ryg. Han har lige fået en advarsel. Rykker hjem. Godt forsvarsspil med STV, eller hvad han hedder. STV, ja. Og så skuldertakler ham til jorden. Men der bliver dømt frispark, fordi de synes, at han går i ryggen på ham. Det var lige på kanten, om det var ryg eller skulder, eller hvad det var. Men han har lige fået en advarsel, og det er en omstilling, og det er en farlig omstilling, og han slipper for at få det andet gule kort. Så, altså, de 10 minutter der kunne have vendt hele den her
kamp på hovedet, men det gjorde den ikke, og nu snakker du om Everton og et bundholdslod. Det her, det var et bundholdslod, vi fik at se der. Det var det. Burnley, der faktisk vinder XG'en i den her kamp, taber altså 0-2 igen. Når de ikke kan få den over stregen, så går det sådan, men trods alt pil op. Der var noget at tage fat på at arbejde videre med her for kompagni, så vidt jeg kan forstå på jer her. Så en okay måde at gå ud på, kan man sige, på runden her. En vild runde, masser af, igen som vi har været inde på, sene scoringer og vilde udviklinger i kampe, hvor man troede, det skulle gå den ene vej, og så endte det med at gå på en anden måde. Ja, danskere, scoringer og flotte præstationer, og altså en guldkamp, der er fuldstændig hamrende tæt forud for det her brag i næste uge. Liverpool på Anfield mod Manchester City. Den kamp, den kommer vi til at skrue op for og give gas med os, både på mandag selvfølgelig i Mediano PL og også i opvarmningen. Så hold øje med dit feed. Vi er i mål med denne uges Mediano PL, så jeg vil bare runde af og sige tusind tak selvfølgelig til panelet, York og Cole, Pønt og Monnerup. Tak fordi I lyttede med i dag, og på rigtig godt genhør. Vi er Mediano PL. Vi lyttes ved. Du har lige hørt en Mediano PL, vores store udsendelse om Premier League her på Mediano. Udsendelsen var præsenteret i samarbejde med ny fast partner på Mediano PL, Just Eat. Tak fordi du valgte Mediano, og fordi du lyttede med.